Hvad vil konsekvenserne være for dem meddeler, hvis de bliver opdaget i, at de samarbejder med politiet? Altså er det ikke deres liv, der står på spil? Jo, de bliver slået ihjel. 90 af min vågen -tid, der tænkte jeg at arbejde. Altså, hvor mange gange har du bøjet lovgivningen? <laughs> det ved jeg ikke Mark. mange, mange gange. Er, det, er vi over 50 gange, eller? Ja, flere hundrede. Er jeg kriminel? Ja. Jeg tror på, at hvis man laver noget lort, så skal det have en konsekvens. Hvor lang tid var du uh, som undercover? Knap fem år. Var, var det farligere, end, end at være uh, en narkobetjent i København? Ja, yeah, to become an undercover agent, you learn how to make relationships to break them. Mm du bliver bedste venner med de her mennesker. Du øh, har nogle, øh, nogle, fælles ting sammen, ikke bare forretning. Altså, man taler med dem som mennesker om følelser og alt muligt andet. Så sidder du lige pludselig og vidner imod dem nede i retten og sætter dem i fængsel i 12, 14, 16 år. Så kom de anholdt mig og havde en kammerat, der lå under bussen på en handling, jeg har valgt at tage og gøre, og så har han så gjort det sidste. Ikke? Den 14. november kommer jeg til Aalborg. Mm. Jeg er sådan, øh, jeg er nordjyde. Um, der er nogen, der har sin bunderøv. Det har jeg det godt med. Og der kommer bog nummer tre, øh, og jeg har haft mange store foredrag i Aalborg, Frederikshavn og Sæbe, så den bogreception eller release, den lægger vi herop, op i Aalborg Kongress og Kulturcenter. Og så øh, de mennesker, jeg har mødt på min vej, altså betjenten Fleming Slot Andersen, som vi måske kommer til at tale om, eller kommer til at nævne i podcasten, en, en der hedder Rikke. Hun havde jo det udtryk prostitueret, hun hedder Luder. Luderen Rikke, hun hedder ikke Luder. Hun insisterer på at kalde sig selv for det, hun var. Altså en luder, okay. og ikke prostitueret. Hun er sådan... Øh... Hun har i den branche i over 12 år. Hende er kæreste med hende over en sommer. Nu er vi venner, og vi venner for resten af livet. Hun kommer. Kalifen, som har været kriminel hele hans liv, siden han var... Han blev tidlig voksen. Så den 18 år, nu er han 50. Ham har jeg jagtet i mange år. Så kommer Storbjergene, som var min chef... Hmm. generalen den øh, største politigeneral, der har været i dansk politi, tør jeg godt at sige. det var ham, der stod øh, på scenen, eller foran scenen af her i indsatsen, øh, og var indsatsleder dengang. Pearl Jam, de spillede på Roskilde, og der blev øh, trådt ni mennesker ihjel. Og øh, det var ham, der stod for det her med Røde Ungdomshuset i 2007, og det var ham, der sammen med ni andre kollegaer slog 300 hooligans tilbage. Ni mod 300, det er meget godt gået. Ja, det må man sige. De kommer, og så præsenterer jeg den nye bog mm. øh, deroppe, øh, og så gå ind på enten min Instagram eller ind på Kongresscenters i til hjemmeside, så har man mulighed. Hvor mange, øh, fordi nu har, jeg jo, øh, nu har vi haft en dialog noget tid, René, øh, og du slår mig som en øh, meget travl mand lige pludselig. altså øh, Selvfølgelig også, du har du har også haft travlt før, ja. men den er, den er på en anden måde travl nu. Altså lever du af at holde foredrag og skrive bøger 100% nu? Ja, det gør jeg. Altså ja, det er um... jeg lever faktisk af at lave det som vi laver nu. Jeg lever af at lave podcast på Podibo, mm. hvor jeg har to podcasts der hedder den ene hedder narkobetjenten. Det var det jeg var i mere end 12 år. Jeg var i politiet i 20, og så den anden, den hedder panser. Narkobetjenten, den det er to forskellige podcast. Den mm. startede med bogen Hærdet. Og tog udgangspunkt i den, og så begyndte vi at invitere folk i studiet, altså betjente og banditter, altså mm. folk med rygmærker, uden rygmærker, anden etniske end danske bandemedlemmer og folk, der har slået folk ihjel og folk, der kommer ud af misbrug. Alle har jo en historie, ligesom du har en historie, og du har skiftet branche ikke? Mm. fra at sidde og game til at du sidder her nu og taler med mennesker. Og, øhm, og det kan jo, det ved du jo, det er derfor vi sidder ja. her nu. Og så er den anden, der hedder Panzer, den handler om aktuel kriminalitet. Hvor en krimisjournalist og jeg sidder og, og taler om de, øh, om de muligheder, der er. Og jeg er nødt til at lave noget reklame, fordi jeg er jo fra Nordjylland. Jeg har en hjemmeside, der hedder René Dahl Andersen. Ja, det skal du også bare gøre jo. Jamen, det er også altså, du, øh, der, kan det man, der kan man finde en gratis link til de her podcasts. Mm. Så hey, du bor i Svendstrup, ikke Mark? Du ved ude i og de giver ikke noget væk gratis. Nej, nej. Der skal være noget for noget jo. Ja. Øh, men, men det er det, jeg laver. Ja. Podcasten og så... Øh, kommer et bog nummer tre nu. Og du er jo en, en populær mand, René, fordi at øh, inden vi startede her, øh, der vidste jeg, at jeg gerne ville snakke med dig, men jeg begyndte også at få mange øh, henvendelser på min andre podcast med folk, der skrev, kan du ikke tage René Dahl Andersen med i studiet? Så du er en af faktisk øh, de gæster, som, øh, som flest har, har efterspurgt i mit kommentarspor. Så, Jamen, så det var også en kæmpe gave <laughs> til dig, ikke? Jo, jo, men tak til de der skønne mennesker. Øh. Og det er altså mærkeligt for at have levet en anonym tilværelse som øh, narkotikabetjent og som undercover agent, øh, til at, at stå på en scene og nu sidde her, hvor der er sådan kameraer uh, rundt i rummet og med en mikrofon foran. Øh. Men det finder jeg, har jeg fundet ro i. Øh. Mm. Og øh, hvis der er nogen, der kigger med her, desværre vil jeg sige, så, øh, så er det ikke alle, der kan få sig til at spørge, ligesom du spurgte, og sådan noget. men også hvis man står og ser mig ned i supermarkedet eller på en café eller et eller andet, Altså kom nu hen og hils på, vi er alle sammen bare mennesker. Ja, jeg er stadigvæk ham der knægten op fra Hørby, der spiller fodbold i øh, den lokale fodboldklub, og elsker mit job som betjent. Og, øh, lad være med at skrive, ja, jeg kunne ikke få mig til det. Kom hen og sig hej. Mm. Føler du, der er mange i, i vores samfund i dag også, hvis man tager kendte eller andre høj, højprofilerede mennesker, der, der måske har fået et sådan, sådan, stort ego, at de ikke vil snakke med helt almindelige mennesker? Nej, jeg, jeg tror, at uh, ofte er det helt almindelige mennesker, der uh, gør de her mennesker til det. Mm. At de sådan tager en afstand. Det er også derfor, jeg sidder og siger, hey, kom nu hen og hilse på. Altså, um, jeg ved i hvert fald, at jeg kan kun tale for mig selv, at uh, jeg giver gerne uh, hånd og giver en krammer, eller hvad pokker folk har lyst til. Ikke? Uh, og um, jeg er jo ikke kendt. Altså det kan godt være, at du gå til noget andet, men jeg ser mig ikke som kendt. Mm. Men uh, jeg har en målgruppe, som uh, lytter med og hører de der for og har læst bøgerne. Men jeg synes jo især, at hvis det er sådan, man øh, har en stemme, som jeg i og for sig har nu, eller hvis man øh, har mange følgere på Instagram, som du har, og sådan, og så skal man være ordentlig. Og så skal man øh, omfavne de mennesker, der følger med. Om man så er fodboldspiller på det danske landshold, eller musiker, eller politiker, eller hvad man er. Opføre nu ordentligt. Mm. Det handler om, om gensidig respekt. Du ved ikke, hvilket menneske du står overfor, og hvad, hvad de har været igennem. Som, det handler også lidt om at føler jeg i hvert fald noget, jeg har taget til mig, som er en vigtig lektion for mig. Prøv at sætte dig ind i andres menneskers liv og forstå dem, i stedet for måske at dømme dem på forhånd. Det der er der rigtig mange, der gør i vores samfund. Det, det, kan man også gøre. Det er en naturlig ting for os mennesker, vi gør, men prøv at gøre det mindre. Ja, det er meget rigtigt, og hvad hedder det nu? Der kører en masse, jeg så har hørt debatprogram på P1 på vej herude, ja hvor man debatterede det der med etnisk profilering i politiet, og om der er dansk politi og racister og sådan noget. Ikke? Og det er mærkeligt for mig, at jeg og hørt et panel tale om det, for jeg har været i politiet i 20 år. Jeg har mødt en, og så ved jeg fra du sidder og lægger hånden over dine tidligere kollegaer, som det er så ærligt. Jeg har, ikke mødt, jeg har mødt den ene, mm. hvor, jeg, hvor jeg tror, at det handler om hudfarve og religion. Alt andet, det handler om opførsel. Det handler om, at altså jeg har jo ligeglad med, om folk er rødhår, eller mørk hår, og blå, eller brune øjne, ikke? Altså, og det er jo min kollega også. Hvordan opfører folk sig? Det er jo det, det handler om. Altså, der... Er det, altså den debat, du lige har hørt, er det det, der er aktuelt med, med den dokumentar, der er på DR lige nu, ja, med, ja, med fight der? Ja, det er det. Ja. Ja, det er det, og, øh... Altså, jeg synes, den er ensidigt. det er meget altså, ensidig. Ja, det er Ja, tak for, at mm. du kan se. Altså, jeg synes, at, øh, at man har sådan et underliggende tema, at dansk politi har kidnappet eller slået en 15-årig dreng i Altså, jeg, jeg synes næsten, at det er komisk. Uh, jeg kan godt se, at der er nogle vinkler. Jeg kan også godt se, at politiet på den måde, det fremstiller på, fremstår ikke så sympatisk og ordentligt. Uh, men... Uh, det er så altså dansk politi, vi snakker om. Øh, og det er i Vejle, vi snakker om. Mm. Jeg tror, at alle, der så den program, ved egentlig godt, at, det er sådan, at, der er nok ikke nogen politifolk, der har slået Fahad i ned i Vejle. Og så, øh gemt ham ude i en skov eller et andet sted. Men det, det der er der nogen, der tror, når de ser de, de, altså den måde, det er fremstillet på i den dokumentar, så ser det jo helt vanvittigt ud, at, mm. øh, og hvordan politiet opfører sig. Altså jeg har jo set, jeg blev nødt til at gå ind og se den, fordi jeg øh, normalt, så var jeg ikke, så ikke set sådan noget, men jeg så så mange dele og sagde, det kan ikke passe det her, det kan ikke passe, og tænkte, okay, hvad er det for noget? Jeg går ind og ser det. Og så sad jeg også med en følelse tilbage og tænkte, altså der, var noget, der er noget, der ikke hænger sammen i den der dokumentar. Der, der, der mangler nogle bider, og politiet har jo Altså, de må jo ikke gå ud og udtale sig om en konkret sag. Altså, de har tavshedspligt i det der. Så, Så langt i den avancerende, er, er man nødt til at være og tige stille, og det synes jeg jo er, er ærgerligt, fordi at når man har en dokumentar, og nu ved jeg ikke, om du klipper det her, eller dit, hold klipper det her, en virkelighed kan man jo ikke klippe sammen, men man kan altså klippe en dokumentar sammen, når de der videoklip, der blev brugt i den der dokumentar, det er jo det, den familie har optaget, mm. eller som de der dokumentarister har optaget. Og jeg skal ikke sidde her og sige, at de politifolk, de har været ordentlige, mm. eller de har været uordentlige, fordi man har ikke hele billedet, for det er der ikke noget, der har filmet. Øhm, ja, jeg synes, det er uheldigt, for jeg, jeg, jeg er selvfølgelig blå ind Det, det skal jeg stå ved. Og, men jeg har altså ikke mødt uordentlige politifolk i Danmark, og mm. vi skal være stolte. Og, øhm, det kan godt være, at jeg får nogle slag for at sige det her, men ærligt, jeg synes, at der er det der underliggende tema med, at man ja, jeg den dengang, jeg, jeg, jeg hørte det, at dansk politi skulle have slået en 15-årig ihjel, og så forsøgt at... Gøre, det kan ikke lade sig gøre mm. i Danmark. Det var den største korruptionssag i dansk <laughs> ja, historie længe, altså hvis sådan det var sket, ikke? Altså, ja, ja. Det, det er jo ikke noget, man kan skjule. Man skal passe på med at sidde og køre alle de der konspirationsteorier derude, og så synes jeg, at man skal huske ligesom den der syriske familie, som jeg virkelig godt kan forstå har fået nogle knops i deres kontakt med politiet, mm. at øh, de er blevet ramt af den her sag. Men det er altså også de der politifolk, som nu er fremstillet på sociale medier og alle mulige andre steder med deres... Øh, navn og adresser og familiesadresser adresser og sådan noget, så synes jeg, at tingene springer af sporet, og så synes jeg, at man skal tænke over, inden man bliver Facebook eller internetkriger, at uh, det er så altså mennesker, vi snakker om. Lige så vel som uh, den her, ja, tør jeg godt at sige, stakkels syriske familier, som har nogle knups, de har fået af vejle politi, mm. angiveligt, men også som de måske har fået med fra det, de er flygtet fra ja. i Syrien. Ja, fordi jeg, jeg, kan ikke forestille mig, at de har det nemt, den der familie, men man ved jo heller ikke grundlæggende, hvad der ligger bag alt det der. Altså, jeg tænker ikke, at politiet, de sender en, altså, en hel en flere patruljer ud til en adresse, uden der er en grund til bare for at dem. Det er, det er politiet i, i, dag også ikke ressourcer til, fordi der er jo ressourcemangel inde hos politiet jo, så der er jo slet ikke ressourcer til sådan noget der. Altså, jeg har aldrig oplevet det, mm. at det der, at det skulle være ren chikane, men igen, jeg skal ikke uh, forsvare, kun forsvare dansk og vejle politi, men der er nogen, der kender hele historien. Altså jeg tænker, at den syriske familie kender hele historien, og de politifolk der, kender hele historien. Og så er vi andre med at forholde os til de der brudstykker, vi har fået. Der er altid to sider. Der er altid to sider en sag. Og det, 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 ja. det er meget vigtigt ja, altså for det med, men altså det er jo, igen, når det er DR eller TV2 eller, eller andre, man, man kan vinkle noget så godt, hvis du har de rigtige egenskaber bag et redigeringsprogram, så kan du vinkle noget lige præcis til din fordel. Det ved du. Ja, jamen det ved jeg, og jeg har, jeg har set mange dokumentarer, hvor jeg tænker, også som folk, jeg synes der egentlig er nogle, øh, nogle skidte mennesker, og har snydt og bedraget andre mennesker, så ser jeg en dokumentar med dem, som blev klippet sindssygt godt sammen, så fremstår de utrolig empatiske, de fremstår som nogle helhjertede og gode mennesker, men når kameraet det slukker, er de øh, er en direkte narcissist. Ikke? Øh, så det, det, er nemt at vinkle det til, at, at, man er noget andet, føler jeg, i, i, sådan nogle dokumentarer, så man skal også virkelig tage det med et øh, grænsalt. Nu skal jeg passe på ikke at tage dit levebrød fra dig, <laughs> eller for den sags skyld mit, andet, eget, men det handler altså ikke om, hvad der foregår på de telefoner, eller på den computerskærm, eller hvad, men det handler om at møde mennesker ude i virkeligheden, og mm. så tale sammen. Så lad os prøve at pakke det lidt væk, og så prøve at omfavne hinanden, uanset religion og hudfarve, og politisk gæld, eller ikke politisk gæld så bliver verden et bedre sted. Men du, du tager slet ikke, altså jeg snakker selv, selvom jeg lever af det her, så snakker jeg selv om vigtigheden med at komme ud i det virkelige liv. Altså vi lever i en tid i Danmark, hvor at vi er jo på papiret et af verdens lykkeligste lande, men vi er også et af de lande, der er mest præget af, af unge, der skal til psykologer, øh, der har angst, øh, og igen også øh, meget stofmisbrug, der er blandt unge nu. Det er, jo, øh, det er jo et tydeligt tegn på, at der er noget i samfundet, der ikke fungerer optimalt, altså det samfund, vi lever i i dag. Og, og det er blandt andet noget, som... Det er jo ikke internettet generelt, det er jo, det er jo netop de der sociale medier, der er, der er inde og fordrejer folks virkelighedssands. Altså de... I stedet for at være taknemmelige over det liv, de har, så kigger de måske på, hvad, hvilket liv har Frederik? Okay, han har et nyt Rolex, han har øh, den nye fede bil, han har en lejlighed, han har den smukke kæreste kører for ham, men de ved jo ikke, om han sidder i hans fede bil og sidder og græder, fordi at alting det går over helvede til, han stresser sig selv ud, og han har ikke nogen rigtige connection, han har ikke nogen rigtige venner, han lever i en falsk virkelighed. Det ved de ikke, men det er det, de tror. Men det er, jo, er, det ikke lidt det, man ser på de sociale medier, en falsk virkelighed, som du selv kalder jo. det? Og lige det der, det skriver jeg faktisk om i den nye bog, der kommer, at uh, prøv her det handler om, hvordan du har det indeni, mm. og så handler det om de relationer, du har. Og man skaber, så kan godt være nogen, der siger, jamen jeg har sammen med mine venner på Snappen, eller på Instagram, eller på Facebook, jamen du er ikke sammen med dem. Nej. Og uh, Ja, men dem, der, dem, der lytter med eller kigger med her, prøv at lave en aften, hvor det er sådan, at vi er fire eller seks samlet, og så man lægger telefonen og ny arrangement og sætter den på fly, og så siger at der er ikke nogen, der henter den næste fire timer. Helt sikkert, efter 20 minutter, så hygger de der fire seks personer sig mere, end hvis der var sådan, at den lå på bordet eller var i lommen. Ja, hvis, det, hvis det ikke er en mulighed, så, så de er de nødt ja. til at være sociale, så de er de nødt til at engagere sig i, i det unge. Altså, men sådan er det blandt, blandt unge mennesker i dag, at, at vi lever. Prøv at tænk, altså, jeg kommer fra 96, og jeg fødte i 96, og jeg kommer fra en hybrid, øh, hvor at der lige begyndte at komme computer, jo ældre jeg blev, og lige begyndte at være smartphones, da jeg gik i, i, i 7. klasse. Ikke? Og så, så begyndte alle de der ting at komme, men jeg voksede ikke op med dem som barn. Der var altså ikke en iPad, jeg fik stukket i, altså i øjnene, lige dengang jeg var et år gammel. Der var ikke alle de der øh, ting, der jeg var så lille. Der skulle man ud og lege, der skulle man ud og møde mennesker, der skulle man ud og opleve livet øh, stadigvæk, dengang jeg var ung. Og det er jeg så taknemmelig for. Men jeg er jo i tvivl om lige nu, med den næste generation, der vokser op med de her iPads og de her telefoner, og, og hvad du nu eller er. Hva, altså, hvad kommer der til at ske med de, den næste generation? Der kommer i hvert fald til at ske det, at de bliver ikke særlig socialt intelligente, altså mm. udover på de sociale platforme. Da jeg kørte herop til dig, du bor sådan i udkanten af Aalborg, lidt sådan, man kan godt sige lidt på landet, og det mm. her kvarter, det er sådan et sted, hvor du, jeg kunne se, at der bor mange børnefamilier. Jeg kom herop klokken lidt i tre om eftermiddagen. Jeg mødte nul børn. Jeg mødte mor der var på Løb. Det var det eneste. Da jeg voksede op i den der lille by her, 50 km herfra, der hedder Hørby, der summede hele gaden af boldspil, og vi spillede kantsten, og fodbold, og rundbold, og sparkede til bøtten. Altså sådan en fin efterårsdag, som der er i dag. Mm. Jeg mødte ikke nogen her. Nej. Man sidder inde på værelserne med telefonen i hånden, eller ligesom når folk de sidder på en café. Nu skal vi passe på, fordi vi vil ikke gøre det her til at trælse emner, fordi det er jo os alle sammen. Jeg gør det også selv. Mm sidder med en telefon i hånden og kigger og drikker den en kaffe, i stedet for at sidde og tale med dig, Mark. Det er helt rart, at den ligger derovre på flyfunktion. Det er... Jeg, jeg er bekymret øh, for, for den her udvikling, og jeg tager mig også selv i, at, at for helvede Mark, nu du sidder og skole i øh, kvarteret. altså hvor dum er du? Altså du har lige spildt kvarter i dit liv, du har brugt det på at sidde og meditere, eller være ude i naturen, eller et eller andet, der er vigtigt, læse en bog, eller whatever, ja. men du har brugt det på at sidde og skole ligegyldigt TikTok-videoer, og det siger jeg til mig selv ja, hver ja. gang. Bevist, og du lever af det. Ja, jeg, lever, jeg, jeg, jeg lever heldigvis ikke af TikTok. Nej, uh -huh. Det er heldigvis ikke en del af min, uh, min forretning. Så uh, jeg bruger det uh, til at promovere det andet, jeg laver, men ja, det er ikke noget, der afgør noget. Men man kan så sige, at du bruger det til at formidle det indhold her. Og det indhold her, det er, at uh, det, jeg håber, der er kommet ud med, de mennesker, du taler med, og jeg har set nogle af dem, du har haft inden, mm. det er mennesker, der har noget på hjertet, og som folk gerne vil kigge ind i. Uh, så tag noget med. Kan vi stoppe med at tale om sociale medier? Ja, det synes jeg, det synes jeg René, fordi at du har jo en... Uh, en vild baggrund, og har øh, haft et, et. Hvad jeg har kunne forstå nu, har jeg bare lyttet til nogle. Øh, en time, to timer af din, din bog, inden du kommer her i dag. Og øh, lyttet en del med dig, set nogle tv-programmer med dig. Jeg har sådan været det hele igennem. Og jeg vil se, hvad du har. Øh, kan du ikke lige komme ind på, René, Hvorfor lige politiet? Hvordan var det, øh, at du kom på den idé, at det, det var lige politiet, du skulle, øh, du skulle arbejde med? Men... Øh jeg ja, har sådan en knejt for det der nordjyske landsby, ikke? Og dengang var der jo kun Danmarks Radio. Der blev jeg allerede påvirket af fjernsyn, og der kørte der en tv serie der hed en politiserie, der hed Hill Street Blues. Den, øh, den blev jeg forelsket i. Og så var der et af mine øh, fætter, der startede i politiet, han var 10 år mm. ældre end mig. Og så begyndte jeg at tage fart den drøm, og så blev det min livsdrøm og, øh, og forfølge det. Og det det handler om, det var fællesskabet. og så handlede det om de blå blink. Og så da min fætter, han begyndte at fortælle om, hvad det politiliv, det indeholdt, altså kammeratskaber og det, der man gør gøre noget for andre, og de gode mod de onde, så var det det, jeg skulle. Så søgte jeg ind i politiet i København, og jeg startede derovre i 98 øh, på politiskolen. Og øh, der mødte jeg min drengedrøm, og der startede jeg med at udleve den. Øh, ja, det var, det var en vild rejse jeg har hørt om en patrulje, der hedder Uropatruljen i København, som øh, gik forrest i kampen mod push og misbrugere og, og dødens købmænd, altså dem, der udnyttede øh, misbrugerne ikke? og mm. deres øh, behov for øh, at flygte fra deres virkelighed. Og de havde et særdeles øh, stærkt og øh, stærkt fællesskab, og var ikke bange for at gå til den. Og det blev jeg fascineret af. Og så vil jeg, at hvis jeg kommer ind i politiet, så vil jeg forsøge at gå den vej. Og den vej lykkedes det mig at gå. Hvorfor lige den vej? Altså, hvorfor lige det, der er allerstørst risiko ved? Og det, der er... Øh, altså, hvorfor ikke... Øh, der er mange inden for politiet, de vælger jo at bare enten være i beredskab eller være færdselsbetjente. Øh, hvad hvor, var det lige præcis, der tiltalte dig med det her? Fordi der er jo noget, du skal ud og mossen med nogle mennesker, og der er højere risiko for det her, kan jeg forestille mig. Altså, jeg ved det ikke, men det er i hvert fald, hvad jeg kan forestille mig. Mosle, det er godt noget, vi skal udtrykke. <laughs> Jamen, øh, det var fascinationen af at stå i forreste linje, og så have fat der, hvor det var sådan, det kunne gå ondt på dem, der, der lever af kriminalitet, og som... Øh, som jeg synes udnytter de svære i altså dem, der sælger narkotika til, til misbrugere, og så ærligt, så var det fællesskabet mm. i sådan en afdeling, altså, hvor det var os, altså det her fællesskab imod de andre. Og så var det ligesom at spille en fodboldkamp. Så handlede det om at vinde, og, og der starter jeg så efter fire og et halvt år i politiet. Jeg var først øh, ind på station 1 inde på Halmtår mm. i, I min praktikperiode Og så et år efter praktikperioden Og så skulle jeg søge op i uropatruljen Så har man været så fin i dansk politi At lukke den patrulje Fordi at netop fordi de har gået forrest I så mange år Så den var lukket da jeg kunne søge det op Men øh, så har man bare kaldt den noget andet Man lærer jo lige sådan et politisk snuptag Lukker den ned, kalder den noget andet Sætter de samme folk til at lave det samme Den hed så narkotika Og der søgte jeg op Øh, efter at have været på station 1. Og inde på station 1, grund til at trække på smilebåndet af det, det er, for, når jeg, så, fordi, jeg tænker tilbage. Mm. Der var en hård mentalitet. Altså, øh, den station blev alle andre stationer i dansk politi kaldt øh, cowboy -stationen. Og det var, fordi man gik forrest. Altså, det var... Øh, vi havde over... 50 procent af de anholdte i Københavns politi, og der var fem politistationer dengang, og station 1 havde plus 50 procent. Og det er fordi, det lå Vesterbro, Brun Værtshus, diskotekerne og natklubberne, Istegade, ja, ja, der, var altså gang i den der slut 90'erne og start 0'erne. Og der møder jeg, jeg tænker, der er nogen, der har hørt om kummefryseren og overarmen. De har sådan dannet kulturen på det vagthold, jeg kom på. De var lige stoppe, eller blevet bedt op at stoppe. De har fundet dommen begge to. Så ja, det var den kultur, jeg startede min politikarriere i. Hvad for en slags mentalitet skal man have for at gå ind i det der? Fordi, selvom du søger ind i politiet, så er det jo ikke alle, der søger ind i politiet, der kan være der, tænker jeg. Øh, det jeg tænker at du skal være bygget af noget specielt. Du skal have et specielt mindset for, at det kan lade sig gøre det der. Øhm... masse kunne lide at gå til den. Mm. Altså uden at det er sådan noget, at man skal ikke være barsk. jeg har aldrig været specielt barsk, men jeg kan godt lide at... Hvis man spiller fodbold, så spiller man fodbold. Altså, så går man til den. Så mm. handler det om at vinde og så skal man kunne lide at, at være en del af et fællesskab. Og det, det er man altså i sådan en afdeling. Vi var 25 mand, der kørte i civil. Og, og når vi mødte ind, eller også jamen, i alle vågentimer, så jeg tænker også, når man sov, så handlede det om at, at kunne gøre en forskel. Man skal have lyst til at gå på arbejde, og man skal virkelig have lyst til at, at tage fat. Og det var det, de var kendt for, og det var så også det, jeg de heldigvis blev en del af og så skal man øh, interessere sig for de mennesker, der er. Ikke bare i patruljebilen, men dem, man møder ude på gaden. Mm. Fordi hvis man er færdselsbetjent, så er alt sort og hvidt. Der er jo rødt, gult og grønt lys. Og der er rigtig forkert. Ja. Det er nemt at være i den der kasse. Det står jeg skrevet helt ned i detaljerne. Ikke? Men når man arbejder med kriminelle på, i den kriminelle underverden, altså bagmanden, eller pusheren, eller misbrugeren, altså narkomanden, mm. så begynder man at give noget af sig selv, fordi det er sådan, at øh, man kan finde ud af i den verden, der er man nødt til at være det, man kalder menneskelig smittig. Og jeg er jo citeret for i avisartikler, og jeg siger det også i mine bøger, at jeg har været med til at bryde loven, altså flere hundrede gange for at øh, stille de rigtige til regnskab. Mm. Hvad kan det være, når du bryder loven? Jamen, det kan være, at man øh, ikke fortæller hele sandheden i en politirapport, for at passe på sine meddeler. At skrive at øh, dreje uden om ham. Mm. Hvis, jeg, hvis du er min meddeler, ikke? og du fortæller, om, hvor der ligger en skarplade, maskinpistol og et halvt kilo kokain, så vil jeg starte med at sige til dig, hvad, hvor mange ved det? Mm. Og hvis det er kun er dig, der ved det, så kan jeg jo ikke skrive det ind. Nej. Så er jeg nødt til at finde en anden vej hen. Så kan jeg ikke skrive den kilde, der er kommet med de oplysninger. Så er jeg nødt til at finde en vej hen til det kokain. Mm. Og så laver man det, sådan en lille H.C. i politirapporten, hvordan vi endte der, at vi stanser bagmanden tilfældigt og... Øh, han så havde nogle nøgler. Og... Ja, et, et, eksempel. Det har jeg aldrig fortalt i en bog, det her. Mm. Det er, hvis man, vi havde svært ved, at du har kommet, det var i øvrigt ikke et halvt halv kilo heroin. Så vi vidste, meddeleren vidste, hvor det lå. Men vi kunne simpelthen ikke skrive ind i en kilderapport, at det var en kilde, der havde fortalt det, eller der var kommet kildeoplysninger. Mm. Så stanser vi ham, vi kunne ikke, og håbe på, at han havde nøgler. Og så trak vi den rensning den bil, vi stanser ham tæt på, hvor det skulle ligge. Så under renseren af bilen, så tog vi hans nøgler og gav til en kollega, uden han så det. Og så kørte kollegaen lige rundt om hjørnet, testede de nøgler i den der hemmelige lejlighed. Og kunne ikke nå at gå ind og rense, man kunne bare se, at de passer. Og så siger vi så, hvad de her nøgler er til. Så begyndte vi at gå til ham. Hvad passer de til, de her nøgler? Mm. Og det var nogen, der var nogen, der havde glemt i, i bilen, og han vidste ikke, hvad det var til, og sådan noget. Ja, så gik vi i gang med at prøve nøgler i nærheden. Og sjovt nok fandt vi adressen det er jo sådan lige at fordreje sandheden, ikke? Men det var da ikke, altså det var der ikke lovhjemmel til at gøre sådan noget, kan jeg forestille mig? Altså jo, jo. det... det har det. Vi har jo, det er jo lovligt af politiet at prøve nøgler, som man tror, hvor der kan være et ulovligt narkotikalager. Vi skulle bare prøve i alle de opgange, der var i alle gaderne i nærheden. Mm. At du så havde visker os i øre, prøv lige i nummer 14. Der startede vi jo. Ja, ja. Og så skrev vi ind i rapporten, at vi har prøvet nøgler i hele nærområdet, og den passer lige til Lad os bare kalde Langelandsvej nummer 14. Det var det ikke, man... Er. Mm -hmm. Og så fandt vi heroinen. Vi fandt DNA, og... Så var det ja, en sag. Ja, han var færdig. Mm. Og det er jo øh, at være smidig. Din, din, dem, der informerer dig, dine øh, informanter, de er også selv kriminelle, mange af dem. Og så skulle du også beskytte dem. Hvad er sådan en... en hvad? Ja, har der også været tidspunkter, hvor du sådan føler, at du har siddet med øh, altså, det gode og det onde? Fordi det kan godt være, at der er en informant, der hjælper jer, men han gør måske en masse skidt selv. Hvad gør du i sådan en situation? Om det er en accept af, at når man har en meddeler, mm. så, øh, så, ved man godt, at de er færdige i den kriminelle verden. Og man ved også godt, at de begår kriminalitet. Og det ved øverste ledelses også, men det gør især også, der har dem tæt på. Og det er sådan, at meddelere, de skal jo straffes ifølge loven, ligesom alle andre, for den kriminalitet, de laver. Men det, det, kan jo ikke lade sig gøre. Så har vi ingen meddeler. Så mm. hvis du fortæller om mig om, at du har købt 100 gram kokain af John, og han bor på den adresse, så du fortæller også, at du har købt dem, du så, hvor han gemte det hen, eller hvor I mødtes hen, og så vi begynder at skygge John. så skal jeg også sætte dig i fængsel for de 100 gram kokain. Mm. Men så har jeg ikke dig som meddeler med. Nej. At det kan ikke lade sig gøre. Øhm så det må man leve med, både som system, men også som person. Det er jo et valg, man tager, om at man siger, jeg ved godt, du går kriminalitet. Og så skal man så tilpasse, hvor meget kriminalitet det var. Jeg havde en, en meddeler i mange, mange år, der hed Panderen, som også er nævnt i bøgerne, og det er jo et ham, der er med i den der TV2-dokumentar også. Mm. Jeg vidste godt, at han var truet engang. Jeg vidste godt, at han havde en skarplat til at ligge derhjemme. Og det må man altså ikke have. Han er en nimmelmaler. Det skulle jeg fortælle min chef, hvis jeg fulgte loven. Men vi kunne ikke holde ned foran og passe på ham. Og hvis der mm. kom nogen, så skulle han kunne forsvare sig. Så det er sådan en accept, at man får du lov til at beholde. Og hvis man skal blive øh, i den sådan lidt hårdere verden, eller måske det hårdeste, så i den verden, ikke? så hvis man er uenig, ikke? hvis man er narkotikahandler i en verden, og hvor det er sådan, at de mennesker omkring de er altså voldsparate, de her mennesker. For ellers så kan du ikke beholde din forretning. Hvis du har en god kokainforretning, og du er bare den flinke fyr, så på et tidspunkt, så er nogen der siger, den forretning, den tager vi lige. Mm. Så tror de dig til, at det er sådan, de overtager forretningen. Så hvis du ikke kan slå fra dig, så har du ingen forretning med. Nej. Og så er du nogens hund. Og det er altså noget andet, end det, du og jeg er, er vant til at opleve i lokalsamfundet, hvis man har en købmandsbutik. Ja. Og der fortæller en af meddeler mig, at øh, det er faktisk et interview i forbindelse med den nye bog. Det er ikke, fordi jeg skal reklamere for den nye bog. Nej, nej. Men vores journalisten, hun taler med ham, og så siger hun, hvad gør du så, hvis de ikke betaler tilbage? jamen så må du få dem til at betale tilbage. Så var der nogen, der fik skåret fingre ja. Og han er en flink fyr, ham her. Og jeg har kendt ham i mere end 10 år. Og jeg kan slet ikke forestille mig, at ham gør det. Mm. Men jeg vidste godt, at han har været en del af den der verden, og det er sådan, man gør. Uh, og han siger sådan her, uh, både i den bog, og, og vi talte om det efterfølgende, at uh, man slagteren der går ind i en butik, når han skal slagte et forkid eller et kid, men så accepterer han jo også, at nu, det er bare en del af arbejdet. Og det skal man huske, det er altså en del af deres arbejde. Og de mennesker, der er færdige i den verden, og køber af nogle bagmænd, der er så voldsparate, som han var, panderen, eller det er alle så godt som i den verden, så kender de altså godt risikoen ved det. Hvorfor vælger, øh, hvorfor vælger man at blive meddeler? Altså, hvad får de ud af det? Jamen, de får en relation. Og der er mange, der tænker, at, øh, at de får øh, fri arbejdsplads og fri leje og sådan noget til at begå kriminalitet. Det gør de altså ikke. Det er klart, at hvis de fortæller os, at øh, derover der foregår noget, så kigger politiet derover, mm. så har de fri rum herovre. det bruger politiet ikke ressourcer på. Men hvis der er sådan, at først og anden efterforskningsgruppe, der har fanget panderen eller fanget en af de andre meddeler, så har han røgnet i fængsel. Mm. Det, de får ud af det, de har en ven. De har en menneske, de kan stole på, og, og så har hårdt trukket op af det. At de lever i en verden, hvor der er... Jeg tør godt at sige, at der er ikke ret mange rigtige venner i den verden. Nej. Fordi det hele det er et magtspil. Det handler om penge og magt. Og øh, de har altså ikke det fællesskab, som man har i en fodboldklub eller i en politibil. Er det lidt for at fjerne? Altså, så de er med til at fjerne nogle af deres konkurrenter også? Ja, selvfølgelig. Mm. De bruger jo politiet som værktøj. Altså, hvis de får ondt i røven over, at øh, ham der, John, der, han har lidt for god forretning. Så fortæller de selvfølgelig til den politimand, de kender, og siger, at han gør sådan og sådan. Og... Og det... Men det ændrer jo ikke på, at John han sælger kopien, mm. og han skal i fængsel. Hvad vil konsekvenserne være for dem meddeler, hvis de bliver opdaget i, at de samarbejder med politiet? Altså vil de ikke være enormt. Altså er det ikke deres liv, der står på spil? Jo, de bliver slået ihjel. Mm. Og det er også derfor, at det vil jeg ikke kunne leve med som politibetjent eller som menneske. Og Nej. det er heller ikke nogen af mine kolleger, der vil. Og det er derfor, det første, man spørger efter, når man har en meddeler, det er, at han kommer med en information, og så siger jeg, hvor mange ved det mm. Og vi har tænkt os at slå til på den Jeg kan ikke sige hvad andre gjorde Men jeg har sagt, at Vi har tænkt os at slå til på den her måde Kan det ramme dig Og så var de med Så spillede jeg bolden over til dem Så de vidste hvad jeg havde tænkt mig at gøre Og i øvrigt hvad jeg havde tænkt mig at skrive eller Sammen med kollegaerne Og så øh, passer man på den Jeg lød Sammen med min øh, afdeling og kollegaer jeg, Men jeg er nødt til at tale for mig selv Jeg lød hellere en skarplat eller et halvt kilo, eller et helt kilo kokain lig, og at der var ikke en bandit, der blev stillet til ansvar for det, end at min meddeler måske kunne blive ristet, altså blive opdaget. Mm. Og det er altså den verden, man skal jonglere i. Hvis vi tager din dagligdag som narkopatient, mm. hvor meget af det er uniformeret, og hvor meget af det er, hvor du sådan blinder ind og begår dig i den kriminelle underverden? Vi kørte uden uniform. Vi var i civil øh, hele tiden. Og det var jeans, den klassiske hættetrøje og en vest, mm. eller en jakke, ikke? eller shorts om sommeren, og en hoodie eller en stor t-shirt, hvor man så havde sit udstyr på indenunder. Øh, så det var altid øh, i civil. Og, øh, efter jeg havde været i politiet i knap fem år, altså fra den dag jeg startede, hvor det er civil resten af min øh, politikarriere, så en gang imellem så var man lund tilbage til stationen, og så kørte man i uniform. Mm. Og det føltes faktisk rart. Så jamen, så, så var man en del af et andet hold, altså mm. det blå hold. Øhm, ja, så det var civil. Hvis nu, at, at den meddeler, når du skulle mødes med dem, at du bliver set med dem, fordi jeg går ud fra, at du er kendt af nogle af de kriminelle i den kriminelle underverden, at de ved, hvem du er, de har ansigt på dig. Hvis de ser dig sammen med en af dem, en af konkurrenterne, som så er meddeler, hvad vil det så ske for den øh, meddeler der? Så er han jo helt sikkert blevet forholdt af øh, mm. øh, den der anden verden, som han tilhørte. Hvad laver du der sammen med ham der, den øh, kortbenede betjent? Og så har vi lavet en historie. Vi har altid lavet en historie om, at øh, hvorfor vi skulle mødes. Mm. Men det skulle aldrig nogensinde komme i spil, den historie. Den er jo aldrig kommet i spil, Nej. for nogen jeg har hørt om. Og så så man for at møde steder, hvor det er sådan, at... Øh, Chancerne er så godt som lige nul mm. for at blive opdaget. Øh, øh, nu er jeg ikke i politiet, men jeg mødtes med nogle gange min meddeler i en biograf, mm. hvor det var sådan, at der kørte en forestilling, enten hvor jeg kun vidste, at det var børnefamilier, eller der ikke kom nogen. Så kom vi i god tid, og så sad vi også bagefter og ventede til, at vi blev smidt ud, så gik vi ud og sin en udgang. Ja. Kirkegård. Øh, en sen aften eller nat, eller en bil ud i en skov, eller... Altså, det er fantasien, der sætter grænser mm. og, og så, især i starten, når man havde en og så bad man altid i vedkommende, men det gjorde jeg, hvor wow, har du lyst til at mødes? sådan? Fordi så var han tryg der, så var det ham, der taget valget. Og så også, man synes det var et skørt sted, så sagde man, hey, har du tænkt over? Det er altså et samarbejde, den er... Øh, det er helt naturligt, det er ikke... Så svært er det egentlig ikke... Mm. Ifølge dig, hvad, hvorfor tror du så, øh, at man går ind i den løbebane som kriminel arbejde og arbejder med narkotika og går ind i den kriminelle underverden? Altså, hvad, hvad fanden sker der lige med, med en person, for at de kan komme så langt ud der? Fordi jeg tror, det virker fjern fra et almindeligt menneske, at man kan gøre det der og komme så langt ud. Fordi det starter jo i de små, kan jeg forestille mig, at man laver nogle små handler, og så tager det bare over. Øh, så hvordan ender nogen derude, hvor de skal have en 9 mm øh, gemt på sig, eller i sin lejlighed for at, at kunne overleve. Altså, hvordan kan man ende i sådan en situation? Et ord. Penge. Og magt, går jeg også ud fra. Jamen, det er, at det, mm. magten kommer efter pengene. Der er så mange penge i det her. Det starter med at lave nogle små og starter med måske mm. at købe en plade hasser og knæppe den op til at sælge i halv eller helt gram i gangen, ikke? Så får man flere penge så bliver det større mange, der has. Hvis det ikke er has, så går man over, og så skifter man til hård narkotika. Ikke? Jo. Og så på et tidspunkt, så er forretningen... Så, og når man er en lille fisk, men så er de jo... Øh, grupperingerne jo ikke, altså... De kriminelle grupperinger, der er i Danmark, så er de jo ligeglade. Mm. For du tager ikke noget af deres forretning. Det kan så godt være, at du køber noget af dem. Mm. Men når du begynder at tjene mange penge, og bliver en konkurrent for dem, men øh, så køber de dig ikke ud, så presser de dig ud. Så hvis du vil passe på din forretning, så skal du være... Så har du brug for en limmelmaler. Eller endnu vildere. Så har du brug for at være en del af en gruppering. <laughs> Jamen det, det, det virker... Altså jeg skulle, jeg skulle i hvert fald ikke leve sådan et liv, og for mig virker det også øh, relativt øh, dumt, fordi de der penge er er jo ikke nogen, du kan spendere på noget. Du kan, ikke, du kan ikke tage pengene og så gå ned til din bankdame og sige, værsgo, de skal ind på min konto, fordi bank, så er du ligesom blevet opdaget. Du kan ikke rigtig bruge dem til noget, så det eneste, jeg ser, at man kan bruge dem til, er ligesom fundmoney. Øh, hvis, man, ja, hvis man også. har sort penge, ja. altså, så er det jo fundmoney, du kan bruge dem på noget, der ikke kan komme tilbage til dig. Øh, så hvad vil man egentlig have alle de penge for, hvis man ikke kan bruge dem? Hvad er der så fedt ved at have alle de penge? Altså, jeg, kan ikke, jeg, jeg, jeg forstår det ikke. Jamen, det, jeg tænker, at de synes, det var federe at, være, at have fondmoney i hanskerum med en uh, lise uh, Porsche, end mm. at sidde i en bybus og på vej uh, for at arbejde på et lager. Men det er altså kun sjovt i nogle ganske få år, indtil at der er sådan, at virkeligheden rammer dem. Og virkeligheden, det kan enten være politiet, eller oftere den kriminelle verden, som vil have deres forretning, eller de er en del af en konflikt. Der kører konflikter lige nu i København, hvor folk bliver slået ihjel. Mm. Ikke, der handler om det her. Har du oplevet, at der... Altså at I har fundet frem til nogle store bagmænd, øh, der simpelthen har været så dumme og øh, kører rundt i, øh, i Elise Porsche og andre ting, at de simpelthen har været så dumme, fordi de skal jo kunne redegøre for, politiet kan jo godt stoppe en, og så kan de se eller undersøge den person efter, hvordan har de råd til den bil, og så kan de se, der er ikke noget, der hænger sammen her, hvordan kan han køre rundt i den der bil der. Har I, har I fundet nogle bagmænd på baggrund af, at de har været ude og lige styrebiler? Jamen, det er de dumme bagmænd. Mm. Ja. Eller, eller også er det dem, der er så sikre, der har en organisation, der har tjent så mange penge, at de har skuffet firmaer, eller firmaer, som de har kunne øh, have til at lease de her biler. Ikke? Mm. De er kloge, de kører i små biler. Ikke? Og så lever de øh, for deres fondmoney i, ude i verden, altså på ferie og rejser, eller når det går rigtig godt, så køber de øh, ejendom enten sydpå eller øh, ude i Asien. Men det er mm. altså 0,000 procent og så er der et, et tal, øh, der gør det. Og de, de andre, de går kold. Altså, du kan ikke eje noget. Nej. De kan ikke tænke ej, der er ingen frustrationer så på et tidspunkt, så har man jo brug for ord og så finder man måske kvinden i sit liv, og stifter en familie. Men du kan ikke købe et hus. Mm. Du kan ikke engang købe en bil. Og... Øh, hvis man stanser en bandit i en lisebil, bil, så kan det godt være, at politiet det er ikke også... At vi kan ikke køre en sag bare på, at de har en lise bil man kan køre en sag på, at det er sådan, der er ting der ikke hænger sammen, hvis man skal begynde at lave en, en, retssag op omkring narkotika. Men så kan man kontakte skat, og så kan man sige, at der er noget, der ikke hænger sammen her. Og så hvis man enten har en familie eller noget andet, så begynder skat, så er der ved skat er der omvendt bevisførelse. Mm. bevisførelse det betyder, at det er banditten, der skal bevise over for skat. Det har jeg faktisk råd til, det her. Og hvis man ikke kan det, jamen, så tager de det hele, og så stopper de med overførselsindkomst eller alle mulige bidrag, som man eventuelt får for det offentlige. Så begynder det at gøre lidt ondt. Ja, altså, det, det virker ret øh, kynisk også øh, et eller andet sted. Hvis man får overførselsindkomst samtidig med, at man er, sælger narkotika ved siden af, øh, og så tager man fra staten af, og man gør egentlig samfundet en... Øh, altså, man gør egentlig samfundet ondt med de ting, man gør. Man gør ikke nok op for samfundet, og man nasser samtidig også på samfundet. Det virker ret vildt, ja. at der er nogle mennesker, der kan finde på at gøre det, så er langt ude. Jamen altså, de mennesker der er grådigt jo. Mm. Ikke? Så man kan tage det, de fleste mennesker tager det, de kan få. Og det gør de her mennesker også. Og jeg har da tit siddet i, øh, i en lejlighed, eller i en, øh, når man renser et hjem, så er der altid en, der holder øje med banditten. Ikke? Og mm. så har man jo en dialog. Og der er mange af dem, der de har haft sådan nogle helt klare holdninger, at øh, klassikerne er altid på, at jeg betaler din løn. Mm. Nej, det gør du ikke. For jeg har slået op, inden vi kom her, du har ikke betalt skat de sidste år. Du er på komst. Vi betaler faktisk din. Og i øvrigt, så, så kan man godt gå lidt til dem, så siger man, øh, du har børn, de går i de skoler, som du ikke betaler til, men det gør alle os andre skatteyder, ikke? Mm. Du kommer på de samme hospitaler, samme biblioteker, svømmehaller og så videre. Og så har de en holdning til, at det er sådan, at, øh, at de er over politifolk, eller sygeplejersken eller skolelærerne eller noget andet, ikke? Og, og det kan man godt blive provokeret af. Men så slår man ihjel med hjelme smil på læben og så siger, du betaler altså ikke min løn. Mm. Ja, er det nogle vilde holdninger mennesker, de kan have? Jamen altså, det er for mig, jeg prøver, når vi har sådan nogle samtaler, så prøver jeg at danne mig nogle billeder, altså i hovedet af, hvordan øh, det hele har været for dig. Øh... Og det virker sådan lidt filmagtigt, det hele. Altså nu med alt det, jeg har set også med, med dig, det der var været udsat for. Øh, det virker som om, at øh, du sagde også, jeg kan ikke huske, hvor jeg har det frem. Men du sagde, at du har arbejdet øh, 80-120 timer. Altså. Øh, jeg ved ikke om det var om ugen. Altså, det, det håber jeg ikke. Men, øh, men ja, det var det. det. Det var om ugen. Ja. Det var om ugen, du arbejder. Altså, det er jo. Det er jo sådan, noget, at. at Iværksætter og, og øh, selvstændig direktør gør, det gør de ikke engang. Øh, altså det er det år med, med toppen, der gør det der. Hvordan kan det være, at du ikke blev udkørt af det? Altså fik du slet ikke stress? Nej, for når man laver når man godt kan lide, så får man ikke stress. Mm. Jeg var sammen med de mennesker, jeg der helst skulle være sammen med, og jeg havde sådan en øh, følelse af, at øh, det var min passion. Mm. Altså ikke øh, kun retfærdighed, men at være sammen øh, med kollegaerne i det der miljø. Og så blev man altså. Øh, når man præsterer, ja. og man skaber et resultat. Hvis jeg fik nogle oplysninger af en bandit, og jeg delte det sammen med de kolleger, jeg var sammen med, hey, skal vi se, om vi kan tage ham her, og man begynder at lave det der puslespil, og begynder at kan se, at man finder i mål. Og når det så lykkes, og der er en, der får 12 eller 14 års fængsel for at udnytte andre, eller mm. som man gør ved at sælge narkotika, så er det en vild tilfredsstillelse af det, og der er sådan en holdning omkring det. Og de der 80-100, nogle gange 120 timer, det var det, vi fik løn for når du har meddeler, og jeg var oppe og havde over 10 år gange, mm. så er sin telefon, den plejer at ligge der, og nu ligger den mm. derovre, så er der altid noget i den, som man skulle forholde sig til, enten af deres private problemer, eller oplysninger, de fortalte om, øh, om at Mark, han har en forretning kørende han gør sådan og sådan, og hvis du er min meddeler og du går lige ud, og du begynder at komme med nogle oplysninger om nogen i din øh, omgangskreds, der begår kriminalitet eller du har noget viden, og du fortæller det til politibetjenten, og han ikke gør noget ved det så begynder du at blive indebrændt, eller så bliver du ikke øh, mm. ikke glad. Og det skylder man. Så der er også alt den tid. Jeg tror godt at sige, at øh, 90% af min vågnetid. der tænkte jeg at arbejde. Og jeg havde det godt med det. Mm. Øh, og dengang jeg var i det, kunne jeg ikke se, at jeg var stresset. Nej. Dengang, øh, det kommer vi måske helt på, dengang jeg blev suspenderet, mm. lad os lige se om vi kan vente lidt med at tale om det, og blev fyret, mm. der gik jeg og vente på, at jeg skulle i retten dengang, der kommer der en, en, god ven og en, også en tidligere narkotikapitænd hjem til mig, han er, øh, bor i Australien i dag, han var hjemme, fordi han skulle rundt med familien, og så, vi har ikke set den anden i et år, så siger han, Nå, men, øh, jeg har været ud af politiet i halvanden år nu, siger han, så du finder ud af, han arbejder lige så meget som mig at du har været ubevidst stresset i over 10 år, siger han så ubevidst stresse. Jeg jo. synes jo, jeg havde det fedt, men det, der, der, var alt for højt et aktivitetsniveau. Mm. Men det mærker man ikke, når man synes, det er fedt, det man laver. Kunne du godt sove om natten? Ja, jeg så godt. Men jeg glæder mig også til at stå op om morgenen, så man kunne mm. komme i gang. Så det var det der, du havde den der passion altså, hver, ja. hver dag. Men det er også det, også det der er med, med, med det arbejde, du har. Øh, du ved ikke, det, det, er uforudsigeligt, det du bliver udsat for hver eneste dag. Altså, det er det, jeg hører rigtig mange det, de synes, der er fascinerende med politiet, det er, at du aner ikke, hvad der kommer til at ske i løbet af en dag. Hver dag er en ny dag. Du skal ikke lave det samme kontorarbejde, du skal ikke lave på det samme projekt hver dag. Du aner ikke, hvad der kommer til at ske i løbet af sådan en dag. Alt, der er spænding af alt. Ja, det er fedt, og så selvom mm. man har en plan, der jo, i dag, der slår vi til. Vi gør sådan, vi skygger ham, når han kommer derhen, og vi ved, der ligger hans våben, og der ligger hans penge. Mm. Så kan man godt have lavet den plan, men det er jo bare sådan, at når virkeligheden den træder i kraft, så bliver planen anderledes. Mm og mennesker er forskellige, og mennesker er også forskellige afhængig af, hvordan man takler dem og sådan noget. Ikke? Så ja, ja. nu begynder jeg at savne det er bare, det vi sidder her, men... Uh... Det kan jeg godt Du ja, var også, det, var et, det, har været din identitet, ikke? Og, og... Ja. Og jeg ved ikke, om du, altså, du, du, har sagt mange gange, har jeg hørt, at du, du stadig identificerer dig selv som, uh, som politibetjent. Ja, jeg er blå inde mm. altså, det, det, er jeg, og, og, en af grunden til, at jeg sidder her, det er, at jeg har sådan... Uh lidt succes med det, jeg laver nu, men jeg vil give det hele væk. Altså bøger og og foredrag og økonomi og alt for at komme ud og sidde i en ja, sågar en uniformeret patruljebil. Mm. Øh, og jeg møder mange af politifolk. Jeg mødte nogen i forgårs på Bremen, øh, som synes det var hårdt at være i dansk politi, fordi de er ikke så begejstrede for arbejdspladsen, så siger I, I er heldige. Mm. I har verdens bedste job. Det synes jeg, det er. Mm. Og øh, så synes jeg arbejdspladsen den er sådan rimelig udfordrende, den er ikke øh, rammerne i dansk politi er ikke så gode mm. grundet system og ledelse og sådan noget, ikke, øh, men det er stadig verdens bedste job. Så, ja. Men der er jo også, man kan også sige noget, når, nu har jeg lyttet til nogle af de ting, du har jo bøjet lovgivningen mange gange, altså, mm. øh, hvor, altså hvor mange gange har du bøjet lovgivningen for at, at komme til bunds i en sag, vil du tro? det ved jeg ikke Mark. mange, mange det, gange. Er, det, er vi over 50 gange, eller? Ja, flere hundrede. Flere hundrede gange? Ja, jeg tænker flere tusind. Altså det, er og det er jo ikke noget, jeg er stolt af, men Nej. det er, det er bare sådan, det er. Altså, det eksempel, jeg fortæller til et foredrag, det er noget, som er alle narkotikapitænder, tør jeg godt at sige, har gjort. Der finder vi noget heroin på en misbruger. Øh, og vedkommende får lov til at beholde det, for ellers bliver han eller hun syg. Mm. Det er også at bryde loven. Det blev så lavet om i 2017, men i de der 50-60 år inden, ikke? hvor man på Vesterbro måtte lade misbrugen i nogen zoner og beholde deres øh, narkotika. Men æh, kunne du ikke have mistet dit job, altså også på grund af de gange, du så har bøjet loven? Jo jo, jo. det kunne jeg godt. Men det er jo sådan, at, så tager man jo en, en vurdering af, at det er det det her værd? Ja. Og det synes vi jo, det var, altså i forhold til, at nogen blev stillet til ansvar for det lort, de gik og lave, altså kriminalitet. Og når jeg siger bøjloven, så skal man bare forstå, at jeg har ikke været med til at bryde den. Altså, jeg har ikke været med til at bryde den. Men jeg har ikke været med til at sætte uskyldige i fængsel. Mm. Jeg har aldrig plantet beviser, eller løjet i retten, eller gjort det den uskyldige at komme i fængsel. Jeg tager godt at sige, at i, jeg var der i 20 år. Jeg har aldrig været med til at sætte den uskyldige i fængsel. Jeg har aldrig været med til at sætte en i fængsel for noget, han ikke har gjort. Mm. Men jeg har gjort det nemmere, at vi kunne komme i mål. Ligesom den historie med nøglerne, eller at øh, man har lavet en. Øh, en hemmelig rensagning, ikke? Og så få kendelsen bagefter. Og ja, og politiet kan jo lave rensagninger, uden man kommer med et stykke papir fra en dommer. Men det skal mm. bare godkendes 24 timer senere af en dommer, hvor mm. man begrunder, hvorfor man var nødt til at gøre det nu og her. Mange af de gange, hvor du har bøjet loven, det er vel også, hvor du har vendt det blinde øje til? Altså, det ja, ja, er det det, det, det jo det, du bliver nødt til med de øh, meddeler, du har haft. Du kan ikke have en meddel uden at han begår kriminalitet. Det er godt nok meget, meget, meget Jeg har ikke hørt om det. Æh... Så der gør du det jo, ikke? Og, og så er du bare nødt til at være smidig. altså det er en af de ting, som både foredragene og bøgerne de gør, altså det er jo de fleste erhvervsgrupper, der gør det. Altså mm. der var en lægeinde, der arbejdede i psykiatrien og hører foredrag i mandags, hvor hun kommer hen bagefter, men jeg kan genkende de fleste af de ting, du står og siger, for hvis man bare følger reglerne hele tiden, når man arbejder med mennesker, mm. så kommer du ikke derhen, hvor det er sådan, at du skal. Øhm, og det det er nemt at sidde og have en teori om noget, Men mm. er det altså når man skal udføre det i praksis, så er det jo heller ikke altså hvis man tager regler som sådan noget, øh, regler er jo blevet menneskeskabt, så det, der er ikke nogen regler der er perfekte når noget er menneskeskabt, fordi vi, vi mennesker er jo ikke perfekte, så bare fordi der er en lov eller en regel om noget, øh, er det ikke fordi det er moralsk korrekt. Uh. Tak, og det er derfor, det er noget nemmere at være færdsbetjent end en mm. være narkotikabetjent. Fordi der arbejder du i en gråzone med nogle mennesker, der er på kanten af verden og af samfundet. Ikke, det er altså ikke sort og hvidt der. Altså, mm. det, det er mennesker, og det er mennesker, der er i et hårdt liv og en hård, hård del af deres liv, og måske bliver ved med at være der. Har du sympati for nogle af de der, du har arbejdet sammen med de meddeler, du har haft? Ja, om jeg har sympati for dem? Mm. To af dem er mine tætte venner i dag. Mm. Jeg kan bare ikke gå ud spise en bøf med dem. Mm. Fordi at ø, de både var, og den ene af dem er stadigvæk ø, i periferien af den, ø, den der forkerte verden, som mm. man kan sige. Ø, ja, det har jeg. Og det er jo sådan, at der, de har taget valg. Altså, ø, der er også mange, der tror, at når man har min historie, eller når man er politibetjent, så kan man ikke lide folk, der er kriminelle. Mm. Hvad er en kriminell magt i øvrigt? Hvad er en kriminel? Det er, det er en, der bryder lovgivning. Mm. Mm. Ja, kriminel. Ja? Eller tid, tidligere kriminel ja, er du jamen, i hvert fald. Hvornår er man tidligere? Ja. Det var nogle helt dybe filosofiske spørgsmål, der kom med nu. Men, men ja, man er, vel, man er vel. Man kan vel betegne sig selv, at man har været kriminel, når man har brugt lovgivning. Men man er nødvendigvis ikke øh, stadig kriminel, bare fordi man har brugt den på et tidspunkt. Og så har man fået mm. en dom på. Jeg fik seks måneders ubetænkende fængsel, Så er den afsonet. Altså, jamen så, øh, så er du René, og øh, så har du stået til ansvar, du har taget din straf øh, for det, du har gjort, og så, øh, så vil jeg ikke, ja, altså jeg anser dig jo ikke som kriminel, altså det er nej, jo ikke det. Det, det, det behøver ikke at handle om mig, men det er bare så en så ja, ja. snak, det der med, at vi har sådan mm. at sige, der han er kriminel, ham her og det er hun også, men det er altså også mennesker, dem her, ikke? Det øh, kommer an på, hvad man har lavet, fordi hvis man har været ude, for mig, hvis du har været ude og voldtage en, eller slået en ihjel, eller du har gjort alt muligt andet, eller tæsket en, og du ikke angrer det, du har gjort, øh, så er du i mine øjne stadig et kæmpe skumbag, eller en kriminel. Altså, så har du ikke ændret dig. Det kommer an på, lidt for mig, hvis man går ud og begår noget kriminalitet, og man ved, eller i hvert fald hvad de fleste ser, at det her, det var totalt moralsk forkert. Du har ødelagt et andet menneskes liv, du har gjort noget ondt for et andet menneske, og du engang angrer det efter så er du stadig et svin og et kriminel i mine øjne. Det er sådan, jeg ser på det lidt, måske. Ja, men på et tidspunkt, det, det er jo det der med den der folkedomstol, der mm. er, ikke? Altså, når folk, de, er afsonet deres straf, mm. er ude på den anden side, så er der stadigvæk et stempel i folie, altså det højeste, der er der, hvor den følger, man har en ren strafartest efter fem år, mm. men politiet kan altid se det. Er det så i de fem år, man er, man er kriminel, eller er det nu, når man har afsonet de der seks eller 12 måneder, eller hvis det er sådan at øh, nu siger du det der med voldtægt der, der er Nå. noget andet øh, jeg har haft et menneske tæt på der blev slået ned inde i byen altså hvor øh, han krydser et fodgængerfælde sammen med hans kæreste der kommer gående tre unge gulder mm. han blev knaldet ned lige med ude i det fodganger. de var fulde de der tre ikke? jo der blev han slået ned selvfølgelig de fysiske men efter at øh, der ryger nogle tænder og næs. men han blev aldrig helt sig selv igen når han gik ud Nej. Øh, og ham da han fik 30 dage afstående 30 der. Og han har haft en handling, der er mm. voldsom kriminel, der forfølger andre øh, mennesker længe ikke. Øh. Det er jo, det, det jo permanente men. Altså, du, du ja, sætter på andre det mener, og, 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 Altså, igen, vi, vi mennesker laver alle sammen fejl, øh, og, og der er det jo vigtigt. Altså, jeg, jeg tror på, jeg er sådan en af dem, der ikke tror på øh, dødsstraf, for eksempel. Jeg tror på, at man kan, hvis man laver fejl, og man har begået noget, så tror jeg på flere chancer her i livet. Jeg tror på, at man kan rette sig selv op, men det kræver jo, at man har den egenskab, at man angrer nogle af de ting, man har gjort, og man kan se, at man har gjort noget forkert, og man prøver at gøre bod for det dårlige, man har gjort. Så jeg tror på, at et menneske kan komme ud på den anden side og blive bedre, hvis de har været ude i noget skidt, og kan ændre sig fundamentalt. Det tror jeg på. Men det er det færreste, der gør det, men det kan lade sig gøre. Så derfor tror jeg ikke på sådan noget som dødstraf, eller... At nødvendigvis, jeg har også snakket med flere, jeg har snakket med, jeg ved ikke om du kender ham, øh, Jim Latrache, øh, om det yeah. siger dig noget? Jim Latrache? Ja, Jim Latrache, ja. Jeg har har jeg har jo haft en samtale med også med hans, øh, hans oplevelse med fængselssystemet, og når man kommer ud på den anden side, ja. og, øh, og, og, og alt det der. Øh, og, og det påvirker mig også den samtale, jeg havde med ham øh, omkring det her, og... Ja, jamen, jeg synes, jeg synes, det er, det, det er svært, øh, alt det der med, hvad der er moralsk rigtigt og forkert. Fordi hvem er der til at dømme det? Hvem bestemmer, hvad der er moralsk rigtigt og forkert? Ikke? Men for mig handler det grundlæggende om, når man er et menneske, hvad laver du af handlingerne? Gør du noget, der er godt for dig, eller gør du faktisk noget, der er godt for andre mennesker? Hvis du kommer ud, efter at du har været kriminel og begynder at gøre gode ting for andre mennesker og gør noget godt for andres menneskeliv? liv, og prøve at rette op og gøre nogle ikke egoistiske handlinger, så har du jo netop rettet op og begyndt at gøre noget, der giver værdi til andre. og øh, så altså derfor jeg er ikke, men jeg synes ikke, fordi man har gjort noget på et tidspunkt, så kan man godt ændre sig. Så det der med at dømme folk ud fra noget, de har gjort for 10 år siden, eller 5 år siden, eller hvad de nu har gjort, og så skal det være deres identitet resten af livet, det tror jeg ikke på, og det synes jeg det er noget værd at pisse. Ja, yeah, men yeah. Jeg er nødt til at give dig ret, og, mm. øh, og sådan i essensen af er det, det, er, at, øh, at det du siger, men øh, i hvert fald det, der er inde i mig, det er, at øh, vi begår alle sammen fejl. Mm. Altså alt det med, at vi går rundt og tror, at vi er fejlfri, er jo et politifolk eller hvad pokker anden fag man har. Man skal bare lære af de fejl, man begår, og det er så, man bliver klogere. Mm. Så øh, det tænker jeg, at der er mange, der har lært noget af, men der er mm. desværre også mange, der har svært af at træde ud af den verden, der, når de først er en del af det Og det skyldes jo pengene, og det skyldes, at det er sådan, at øh, at når man først har en plet på en straffetest, mm. så hvis man som arbejdsgiver skal vælge mellem en, der ikke har en, og en, der har en, og det er samme kvalifikationer, så er uh, de fleste, tager altså den rene, mm. og så forfølger det dem. Uh, så det er svært at... Og der er en masse tanker der, der, og der er også nogle tanker for mange, der, hvis de har involveret en stor straffesag over, der kører kørt over mange rets, retsdage, eller... Der er også nogle anker til landsretten, måske til højesteret, så koster det penge, og når man bliver dømt, så er det altså den dømte, der skal betale de penge tilbage, så de bliver aldrig gældfri. Mm. Og så har man afdragsordning med, med det offentlige. Og hvad er motivationen så for at gå ud og så tage et, en læreplads ikke, til 20.000, hvor det mm. er sådan, at staten tager alt, det de overhovedet kan? Ja, og så er du gældsfri og måske 20-30 år eller et eller andet. Altså, det, ja. er, så så det er det der, ja, det, det er også noget man skal have mindre. ikke? Altså øh, det var det Jim han sagde til mig. at systemet det, øh, det fanger ikke en op, man bliver ikke grebet af systemet. De, de går ikke ind og hjælper en, når man først er i det der. Der er ikke noget hjælp at komme efter. Og det er jo også et, øh, et enormt problem. Altså, jeg ved at Norge de eksperimenterer med en masse ting øh, op ved dem, øh, men der er også dem, hvis man prøver at give folk noget ind i fængsler, og det bliver for sødt for folk ind i fængsler, og de får det for godt ind i fængsel, så ser de det ikke som en straf. Øh, men man skal også se det jo som om, vi skal rehabilitere de her mennesker. Altså det er jo, vi skal få dem ud på den rigtige side, hvis de har begået noget kriminalitet. Vi skal få dem på rette spor øh, Fordi de, hvis de alligevel de får en straf på 12 år, så efter de 12 år, hvis de så går ud i samfundet og fortsætter med kriminalitet, og fortsætter i den løbebane, eller måske begår noget helt andet kriminalitet, og de aldrig kommer ud af det, så var det så bedre, at vi måske gav dem et bedre ophold i de 12 år, og så når de kom ud, så blev de faktisk en god borger og gjorde noget godt for andre, som jeg kom ind på før. Så var det måske bedre at gøre det på den måde, end at de gik ud og begik mere kriminalitet. Ja, men, men der, er der, så... der der jo der, der den konservative måde at gøre det på, ved at hård kontant afstraffning, og så er der en metode at nytænke det her, synes jeg i hvert fald. Der er bare ikke nogen facilist. Nej. Der er ingen garantier. Man kan ikke sige, selvom man bruger den der den alternative med masser af kærlighed og rehabilitering, at det er sådan, at det lykkes, at de kommer ud. Mm. Øhm, og jo, så koster det en masse ressourcer. Mm. Men det gør det også, øh, hvis de går ud og... Altså, og det bliver i længden. Ja. Altså, altså det, det gør det, hvis man ikke kommer ud, men ja, man skal have politikere, for at kunne løse det der. Jeg tror ikke engang, de kan. Og vi har jo alle sammen holdning til, det ikke hvad det er, hvad det rigtige og forkert. Jeg tror på, at hvis man laver noget lort, så skal det have en konsekvens. Mm. Det skal også være en konsekvens, man ikke har lyst til at tage. Det skal, det skal jo være sådan, at, øh, at øh, konsekvensen er så stor, at øh, ja, så, altså, så på forhånd, så ved man, det kommer ikke til det der. Øh, så, så Men igen, så skal det også bare være, når du så har fået den konsekvens, det kan jo, jeg synes bare det der med, at få taget sin frihed i 12 år, og skal sidde bag murer, væg derinde i 12 år, det er en gigastraf. Lad altså, os tage ved... en ting, som er oplevet nu. Skydevåben, mm. ikke? Jo. Man skyder i gaderne, ikke? Dengang jeg var ung betjent, der gav det et halv til et helt år at gå med en skarblad nu giver det to til to et halvt års fængsel, ikke? Og det begynder allerede at afskrække nogen. Så hvis man er relateret, banderelateret, så kan det give dobbelt op. Mm. Men så lad os sige, at det giver otte år. Så kan du være helt sikker på, at der er ikke er mange, der har lyst til at nogen med en et pistol, heller ikke i en bil i København. Mm. Fordi hvis det er sådan, du bliver sigtet for et drabforsøg og dømt for det, men så har du jo haft en pistol, hvis det blev gjort med et skydevåben. Så blev det lagt ordentligt. Eller hvis du bare blev stanset med en, eller har en til at lægge derhjemme, eller en bil. Så kan du være helt sikker på, at de der våben, de begynder at blive fjernet fra gaderne. Ikke? Man skal bare turde tage den kamp. Der er ikke nogen, der har en, en, en ærlig begrundelse til, hvorfor de har en, mm. en, en pistol eller en pistol med på gaden, eller hvorfor der er nogen, der har en kniv med på en diskotek. Mm. Op med straffen. Ikke 14-dages fængsel. Halvanden års fængsel for at have en kniv med i nattelivet, eller bare have den at gå med den. Så kan vi finde alle de der eksempler med, at der er en håndværker til at fra arbejde, jeg har glemt dem fint nok, men så må man lige tage stilling til det. Ja, Jamen det er jo ja, netop det der eksempel er. Altså det er jo et klassisk eksempel, ikke, at der kommer yeah, yeah. ind. Men, men ellers er der fem ikke nogen undskyldninger for knive i, i natteliv, der går stykke andet. Altså for det første, så er det en kujonhandling, handling. Og at stikke et andet menneske ned. Hvis, hvis, du, hvis du har tumult med en anden person, og du har noget, noget uenighed og en stridighed med en anden person, så må man ordne det med, med næverne. Altså, færre end square, det er jo kujonagtigt at gå og stikke folk ned. Altså, det er, jeg ser det virkelig som... Altså, for det første er det uintelligent at, at, starte en slåskamp. Det tror jeg, vi hurtigt begge to kan blive enige om. Men at man så vælger at tage en kniv op og giver, det kan jo være en permanent leverskade skade, eller andre ting, andre organer, eller i værste tilfælde, man dør af det så det er jeg helt enig med dig, at det skal, det skal give en straf. Ja, og det, det man så ser, det er, at uh, helt ned til 15-16 år, så er de så skolede, dem her, altså de mennesker, der begår de her handlinger, at de ved godt, at de skal stikke i låret mm. eller i ballen. Fordi så kan man ikke blive sigtet for drabforsøg, så kan man bare blive sigtet for, Vold. Ja, det, er også det har de forsvaret til. Så det er helt bevidst, også hvis det er så, man øh, vil straffe nogen. Mm. Jamen, så stikker man dem. hvis man er to-tre stykker men, så skærer man ham i ballen eller i låret, I stedet for, hvor det kan ramme organer. Så kan forsvarsadvokaten sige, at min klient har jo helt har jo ikke stukket ind i maven, eller mm. hvor der sidder vitale organer. Jeg, jeg, jeg det er så skørt, bare. at man som ung menneske, eller bare man som menneske, spekulerer i det der. Ja, ja så. det synes jeg også er... Altså det synes jeg også er helt sygt, at, at man sidder og gør sådan nogle overvejelser inden. Altså, det er... Men, men hvorfor? Altså, jeg, jeg igen, hvis jeg, hvis jeg, nogensinde skulle snakke med en, der i min podcast, det tror jeg ikke, kommer til at hvis jeg skulle snakke med en, der har gjort sådan noget, jeg vil have svært ved at sætte mig ind i deres sted, hvorfor man har behov for at overhovedet stikke en i lort eller i ballen, eller overhovedet tage kniv med og gøre de der ting. Hvorfor? Fordi du, går, du gør jo ja. ikke noget, du gør noget ondt for nogle andre mennesker. Du gør andre folk ondt for hvad? Hvad får du ud af det? Ja, det er rigtigt. Jeg sad sådan og tænkte på de grupperinger, og jeg har lige lavet, ligesom du interviewer mig nu, så havde mm. jeg lige lavet en interview med Jørgen Jørgen Nielsen. Mm. Uh, han slog jo makrallen ihjel ja. i 80'erne, ikke? Og han har altså siddet i fængsel i, han stak af fra Danmark og siddet i fængsel i mange år for det. Jeg tror, mm. han sad 16. Han angrer ikke. Okay. Altså, han er ligeglad. Han siger, prøv her. Det der, det kommer jeg ikke til at sidde og tude over, at det er sådan, at jeg har taget en anden mands liv. Det var et valg, jeg tog. Og, øh, og, der er altså noget i mig, jeg respekterer ikke, at han gjorde det. Mm. Men at han står fast ved at sige, prøv her, jeg tog det valg dengang. Mm. Og det ejer jeg den dag i dag. Det er, sgu, øh, det er vildt at sidde overfor en menneske, der sidder og siger det. Ikke, øh, og man kan ikke, vi har at røde ham, sige, er der ikke noget i hans familie og, mm. og så videre. Det er muligt. Men jeg ved, hvorfor et menneske han var. Og der, jeg har hørt mange både almindelige borgere, politikere mm. og politifolk, der siger, at de kan bare slå hinanden i dem der. Mm. Vi skal bare ikke koste samfundet noget. Hvad tænker du om det? Jeg skal lade være med at interviewe dig. Eller? ja, ja jamen, det er et godt spørgsmål, du kommer med. Og jeg synes også, det er interessant. Jamen, jeg, altså et eller andet sted, når man vælger at gå ind det er det, jeg tænke på. Det. Hvis man vælger at gå ind i en bandegruppering, øh, som NNV eller nogle af de andre grupperinger, mm. der nu er, og man render rundt og øh, går i et miljø, hvor man skal skyde og stikke hinanden ned, og man ved, at det er det, der foregår, så vælger du også at gå ind i, i det univers øh, og i den verden, der er. Så jeg vil hellere have, at de går og slår hinanden ihjel, end de går ud og, står og slår en uskyldig ihjel ud på gaden, der ikke har en fløjtende skid med at gøre, men helt grundlæggende. Så synes jeg, det er fløjtende dumt, at de vil gå og slå hinanden ihjel. Øh, og jeg synes, det er en god ting, at nogle mennesker bliver slået ihjel. Det, det ser jeg da overhovedet ikke som en, en positiv ting for samfundet. Fordi det, vi kom ind på før, det var jo, at mennesker kan nå at lave en 180 og rette op på deres liv. Mm. Så det er jo mennesker, det her, som er blevet udsat for noget. Vi kan jo slet ikke sætte os ind i, i stedet for at sætte os ind i, hvorfor de gør, som de gør. Så dømmer vi dem og siger, at de er bare nogle fjolser, de bare er bare det ene og det andet. Men der er en grund til at de gør, som de gør. Det kan være, at de har haft en hård barndom, det kan være, at de har haft en far, der har slået dem, det kan være, at de har været adopteret, det kan være, at de er blevet misbrugt seksuelt, det, det kan være en million ting, der er sket med de her mennesker. Så jeg, jeg går da bestemt ikke og håber på, at de dør. Jeg håber da, at de kommer ud af det, og retter op på deres liv. Det er det, jeg håber for dem. Men hvis jeg skulle vælge mellem dem, og en, der skyldig, der skulle dø, så har jeg valgt dem. Hvis, men, ja. men det er jo det, der er faren, når man mm. tager en krig med ud på gader og stræder, hvor folk er på vej til og fra fodbold eller på vej ned mm. i menu og købe øh, den, øh, den der bronsviger, der venter inde ved bageren eller et eller andet andet. Så, øh, så er der jo en far for, at der er nogle skyldige, der er blevet ramt. Jeg har ikke, der, de slår jo mm. ikke. Heldigvis ikke bare tilfældig uh, uskyldige uh, i alle dem her. Mm. Men der er altså nogle offer, der kan komme. Jeg, jeg stiller spørgsmål, for nu sidder vi i Nordjylland, ikke? Yep. Og jeg har hørt flere sige, at man bare sætte dem ud på en ø, så må de slå hinanden ihjel derude, indtil der er en to-tre stykker tilbage. Mm. Og det er sådan en, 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 en holdning, men man kan jo ikke som samfund tillade, at folk. Uh, slår hinanden ihjel. Mm. Og det kan man heller ikke som politimand. Hvis man, hvis, hvis, man, tager sådan... Nu er jeg også sådan en, der går op i historie og, og, og historieinteresseret. Altså i, i, gamle dage, der var det jo altså, for mange hundrede år siden, der, altså ved Romerid og, og sådan noget, når de bare sendte folk ud. De, altså det var en ære for dem at dø i krig. Altså der, der vi mennesker er jo... Vi er jo vi har levet i så mange år, hvor vi har begået krige og, og, slået hinanden ihjel, som om det var ingenting. Altså, nu er vi blevet øh, et moderne samfund. Vi har udviklet os som mennesker, og nu er det blevet... Det bliver set langt anderledes på det at slå et andet menneske ihjel, kontra hvad det var dengang. Dengang der var det sådan, når det skete, jamen nu er jeg død. Øh, nu er den person død. Så der bliver set meget let på det, hvor i dag bliver der overhovedet ikke set let på det. Så igen, jeg ved ikke, om der er noget... noget inde i os mennesker, øh, som ikke er blevet helt udviklet der endnu eller øh, at der er nogle mennesker der bare er på den måde som man var dengang at det bare ligger i dem som deres forfædre har haft og det så ligger i dem det der. Jeg ved det ikke. Øh, Jeg men... tænker at vi er blevet mere civiliseret at ja. det er sådan at vi ja. passer på øh, dem omkring os og elsker vores næste og sådan noget ikke. Øh... Men det forekommer altså stadigvæk det der. Mm. Øh... Men tror du ikke det ligger til den menneskelige natur det der at der der for nogen for nogen vil det bare ligge naturligt til dem, at det er jo det, var det de skulle ud i sådan noget der, at de, de simpelthen ikke, altså de bliver draget til det på en eller anden måde, fordi at i alle de her år, vi har, øh, vi har eksisteret, så har øh, så der altid været krig jo, der har altid været stridigheder, der har altid været uenigheder, og gjort at folk de har kæmpet imod hinanden, så det ligger jo naturligt til os mennesker. Ja, det der ligger naturligt til os, det er at forsvare mm. vores flok og mm. forsvare det, vi har. Altså det der fællesskab, ikke? Mm. Det er jo det en af grundene, den største grund til, at folk det går ind i en gruppering, altså en kriminel gruppering. Det får være en del af fællesskab. Mm. Og så er det jo altid det, det, der skaber et sammenhold. Det er en fælles fjende. Ja. Altså det, mest, det klareste eksempel, det er jo Hitler, ikke? Mm. Hvor han skabte jøderne og de mørke og... og de homoseksuelle, ikke? No. De, de, skulle slås ihjel, ikke? Og hvis man kan skabe en fælles fjende, så skaber man et, stærk, et stærkere sammenhold. Det er jo helt skørt. Mm. Øhm, jeg tror jo på, at man både som betjent og podcastvært og alt muligt andet, at man skal have spredt al den kærlighed, man kan. Mm. Og så skal man øh, være parat til at slå fra sig, hvis det er sådan, at øh, man skal gøre det for at beskytte nogen, altså mm. samfundet eller eller sin marker i den der patruljebil. Det er også det der med, at øh, hvis du er sådan en, der spreder meget positive, altså positive ting og spreder meget kærlighed, så er det som regel også det, du får tilbage. Hvis du er en, der spreder meget negativitet og had, så er det også det, du får tilbage. Så det er det, du oplever. Uh, så det er i ja. hvert fald... Um, det er sådan lidt nørdet. Det er lidt law of attraction og sådan noget, jeg går op i. Uh, men men det, der er faktisk noget videnskab bagved det. Uh, så. Men det er jo klart, det virker. Mm, altså prøv ja, ja. smil at kigge op og smile til folk. Altså, chancerne er noget større for, at du får et tilbage, end hvis mm. det er sådan, at du kigger ned i jorden, eller bare kigger forbi dem. Så det der, det virker, mm. uanset hvad fag du har. Altså, kom nu. Og så, ja. Jeg har lige ved at tage den der sag op i vejledningen. Mm. Den lader vi ligge. Ja, det os lade den ligge. Og så lad os snakke om... Øh, jeg vil gerne vide noget mere om de bagmænd, der... Øh, ja. De bagmænd, når du hvad er det for et slags menneske, når du møder dem? Altså de helt store bagmænd, som øh, står for en hel organisation af at distribuere øh, narkotika. Hvad er det for en slags mennesker, og hvordan ser du dem? Altså hvordan opfatter du dem, når du så har mødt dem og, og vundet over dem og kan sætte dem bag i trammer? Forhåbentlig kan jeg sætte dem bag i trammer, ja. ja. Og det er jo... Øh... Men det er dygtige forretningsfolk. Mm. Og mange af dem kunne have blevet forretningsfolk inden for alt muligt andet. Der er bare ikke ret mange forretninger, der er så meget profit i, som mm. der er i narkotika. Kaffe måske, mm. <laughs> hvis, man, hvis man følger ja. kaffebønner frem til at man sælger den til 52 kroner i koppen. Øh, så er de roligere og eftertænksomme, øh, og så når de bliver presset, så er de parat til at bruge de der metoder, der skal til for at passe på deres forretning. Mm. Øhm, og det er også en grund til, at mange af de der serier, som kører på forskellige streamingtjenester nu, hvor det er sådan, det altid bliver vist for kynisk af de her bagmænd, de er. det er de. Mm. Ellers så kan du ikke være der. Og så, øhm, så er mange af dem også socialt intelligente. De skal have nogle mennesker tæt på, der mm. kan lide dem og passer på dem. Og det, uanset hvad job man har, så vil folk helst arbejde for en, de godt kan lide, end for en, de kun er bange for. Så det er de også. Føler du nogle gange, øh, når du siger det her ting, at du som betjent, at I kunne egentlig godt minde meget om hinanden, de bagmænd og, øh, og de meddeler, du har. I kunne egentlig godt minde om hinanden, men I er bare på to forskellige hold. Ja, altså ved nogen, ikke ved alle. Nej. Ved nogen, altså hvor det er, som man kan sige, at det er nogle mennesker, der tager et valg i livet, altså dem, der er gået til venstre, hvor det er sådan, at politifolken gik til højre. Uh, lad os tage Kalifen, som jeg nævnte, der kommer der til denne boggivelse, som er med i bog nummer 3. Han er jo også med i hele hjertet. Mm. Altså, han kunne være blevet alt. Intelligent, socialt intelligent, handle kraftigt. men han fik et, vind, en, et netværk og en vennekreds i en verden, hvor det var sådan, pengene var nemme at lave. Især når man havde den intelligens, som han har, så gik han den vej. Og så blev han jo taget. Og så er man allerede ved at være bagud, og så hele, hele sin er hele sine vennekredse der, og så skylder man nogle tjenester, og så er det svært at bryde ud af. Og øh, når man det spørgsmål, det, det får man jo tit. Og det er sådan en ting, der kører med, at, at politifolk, især de pragmatiske, er dem, og så kriminelle, de ligner hinanden på nogle områder. Mm. Men øh, de pragmatiske politifolk, altså de operative politifolk, ligner nogen kriminelle. Det er, det er fordi, man er risikovillig mm. for at vinde. Ja og det der parallellen er og så øh, så synes jeg jo at hvis man skal være en en dygtig betjent så skal man øh, interessere sig for mennesker mm. og derved opstår de sociale relationer ja på den måde kan man godt ligne hinanden ikke? Ja. Renne noget er også, jeg ved øh, du har prøvet og øh, en historie du har med hvor du skulle rejse til USA fordi at du skulle lige pludselig øh, blive undercover-agent, og så skulle du over til FBI og blive uddannet der. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om det? Jo. Øhm, jeg har været i politiet i seks år på det tidspunkt, og været i den der Uropetrolens aftager, altså den der narkotikabevillingsafdeling, og i den afdeling arbejdede vi med meddelere. Mm. Og jeg kunne godt lide mennesker, det kan jeg stadigvæk. Øhm, så jeg har nemt ved at skabe relationer til kriminelle, Nemt ved afhørt, men også nemt til at tale udenom, og så begynder at få dem ind i vores system. Og det opdager ledelsen så. Og så siger de, at det er de egenskaber, Når der kommer igen, skal have. det er at kunne skabe relationer. Og så gennemgik jeg nogle test ved psykologer, altså hemmeligt, og nogle samtaler, og den bestod jeg. Og så vidste jeg godt, at nu ville de sende mig til USA på FBI-kursus i mange, mange uger, i måneder faktisk. Mange uger. Og, øh, og det gjorde jeg så. Så tog jeg derover og mm. blev uddannet. Og levede i, i den anden i et andet navn. Altså blev uddannet til at have en anden identitet. Og så da jeg kom hjem, så begyndte jeg at arbejde ude i, i verden, hovedsageligt i Europa. Men også øh, på den anden side af dammen. Øh, hvor jeg infiltrerede kriminelle organisationer. Hvorfor lande var du i Europa der? Ja, det kan du ikke sige. Undercover. Ja, ja. ja det kan. Jeg. jeg plejer at sige sådan her, at øh, den største sag jeg lavede lavede jeg i et land, øh, hvor i øvrigt, at øh, det lands efterretningstjeneste, var på det kursus i USA for at finde en, undercover agent. gent. Det er en organisation i i pågældende lande, og der er der en der hedder Axel for det ja. land, der henter mig. Efter kurset var slut, og da jeg lander i Danmark, der var PT orienteret, og så var der en kvindelig agent for det land, der landede nogle få uger efter, og så havde vi lige en lille uge i København, hvor vi skulle lære hinanden at kende, mm. og så blev vi sat ind. Nu laver de en teaser. Men Axel, han er i den podcast, der hedder Narkopatienten på Podimo, mm. og fortæller om hans liv som undercover agent i det i hele verden. Han fortæller, hvad landet var i. Okay. Så er det ind og lyt. Men jeg kan ikke, for så kan de komme efter mig. Okay. Og så kan man sige, at jeg sidder og siger det indirekte. Nej, man kan bare lytte. Og jeg ved godt, det er sådan en hård fin balance, men øh, jeg gider sgu ikke, at skal træde ved siden af igen, og skal sidde nede i byretten og forsvare, hvad jeg siger og hvad jeg ikke øh, siger. Mm. Også øh, nogle af de der lovbrud, eller mange af dem, er beskrevet i de der to bøger. Men jeg var helt sikker på, at de var forældet, inden jeg skrev dem ind, både for mig og de andre mennesker, der er involveret i de der historier, så man ikke øh, kan blive taget. Mm. Hvor lang tid lavede du det her? Så altså, hvor lang tid var du uh, som undercover? Knap fem år. Fem år? Ja, og så var jeg heltid i, i politiet, altså i Rigspolitiet og Københavns politi, og så var jeg tid undercover igen for PT. Mm. Og så når jeg arbejdede i en efterforskningsgruppe, så blev jeg altså trukket væk fra gaden til sidst i de år her, for jeg kan ikke rende rundt ud i, på Nørrebro eller Østerbro eller Vesterbro og slå døren ind mm. og være operativ narkopetjent, og så rende rundt, lad os sige, uh, i Madrid. Mm og så være narkohandler eller våbenhandler eller en del af en organisation. For uh, verden er ikke, uh, mm. er ikke større end at lige pludselig så møder jeg Mark ja. på, uh, på en café i, i Madrid og siger, hvad fanden man uh, det er René fra Hørby, der sidder og hedder noget andet. Mm. Så der blev jeg gemt væk og fik nogle egenskaber der uh, og mødte nogle spændende mennesker i de der man undercover-verden var cirka fem år. Og de var gav det var kan nogle oplevelser. Var, var, det farligere, end, end at være øh, en narkobetjent i København? Eller? Ja, det var det. Mm. Øh, når man sidder i uh, indsat i en organisation, eller i en del af verden, eller i en bydel, så var jeg inde i, jeg var, jeg var René. Jeg mm. har ikke påtaget sådan en rolle. Og man er indsat som et stykke værktøj. Det er ikke undercover-agenten, der opklarer sagen. Han er sat ind for at skabe informationer begående kriminalitet sammen med dem her, fik nogle gange rettens kendelse til, at man var begående kriminalitet sammen med dem. Og så øh, ud fra den viden, som efterforskerne de fik for det, jeg lavede, eller min kollega, en kvinde, der hed Milu i den ene store sag, så begyndte de at stykke det her puslespil sammen. Og var det en opdaget? så blev det slået ihjel. Øh, det kan man bare ikke gå og tænke på. Var, det bander, og var det, altså, hvad for nogle mennesker var du var sammen med dernede? Altså, og så skulle du fungere som en, hvad skal man sige, en af dem. Altså, du var en del af flokken lige pludselig. Ja, jeg var forretningsforbindelser. Mm. Jeg var en, de handlede med, og de blev venner med. Og så øh, kom jeg tættere og tættere på dem. Og man siger på det kursus der i den verden, at uh, to become an undercover agent, you learn how to make relationships to break them. Mm. Og du bliver bedst ven af venner med de her mennesker. Det gør du. Du øh, har nogle, øh, nogle fælles ting sammen, ikke bare forretning. Altså man taler med dem som mennesker om følelser og alt muligt andet. Mm. Øh, og så sidder du lige pludselig og vidner imod dem nede i retten og sætter dem i fængsel i 12, 14, 16 år. Og tager alt de ejer. Og det er du symbolet på. Mm. Så hvis man går og, går og tænker på, når man er indsat i sådan, en, øh, i sådan et arbejde på, at øh, hvis jeg bliver opdaget nu, eller de finder ud af, hvor jeg kommer fra så overlever jeg ikke. Men mm -hmm. Så kan du ikke være der. Så kan du ikke sidde og have en samtale, som vi har nu, eller være ude til en fest, eller ude at spise, mm. eller sidde i en bil og køre igennem et, øh, en mørk skov, eller et mørkt område, for at der skal lave en handel. Du er bare nødt til at acceptere, at det er en mulighed, der du bliver slået ihjel, og det er også muligt at blive opdaget. Men var det ikke svært også, altså, når du ved, de her mennesker, du så er sammen med, var det så ikke svært at forblive den rolle, hvor at du skal lege deres homies og deres venner, og du ligesom er en del af broderskabet. Altså, hvis det var mig, så jeg tror ikke, at jeg ville kunne fake det der, fordi jeg vidste, okay, jeg kommer til at stikke dem her i ryggen på et tidspunkt. Uh, så det vil være utrolig svært for mig. Hvordan holder du uh, ligesom hovedet koldt og bare kan slå det fra og gå ligesom ind i en skuespillerrolle? Jamen, det var netop ikke en skuespillerrolle. Nej. Det var en opgave. Det gik nu jeg er mig selv. Mm. Og så hvis jeg var i mange af dem, var det med narkotika, men så indgår jeg i den der kriminelle organisation, som enten øh, som narkobagmand, eller som køber, eller noget andet. Mm. Og så var jeg René. Jeg, jeg hed Jo i mange af mine, øh, mine opgaver. Øh, det her jeg passer og det på, og det hele det var også det, de troede, hvis jeg hed. Øh. Og så vidste jeg, at det var en opgave. Mm. Og så øh, forsøger jeg at omfavne de mennesker, jeg er sammen med, ligesom at øh, de har taget et i livet af, ligesom kalifen om at øh, leve af, af selv narkotika. Mm. Derfor kunne de jo godt være nogle ordentlige mennesker, der er så parat til at bruge vold, hvis der er sådan, forretningen går skævt og sådan noget. Og så må man nævne at se mennesket. Og hvis de kan mærke, at man, at man kigger andet end mennesket, jamen så begynder det at gå galt. Mm. Så, øh, så det er det, det handler om. Og så nu, når det var tid til, ikke at være flink med at bryde den relation. Det var jo, næste gang, jeg så dem, det var, når jeg sad nede i retten og vidnede imod dem. Ja. Og øh, så var jeg jo sløret og sminket med skæg og peruk og alt muligt, på trods af, at de havde set mig sådan her. Jeg har trænet og festet og spist med dem i mm. månedsvis og overvis, ikke? Jo. Og så sidder jeg dernede i retten, og jeg skal vidne, klædt ud. Mm. Og det, det var, fordi nu kunne de have din grund til at kunne huske mig. Mm som det landes øh, system sagde, og der søger man lige spytter, og så tænker jeg, at der kommer en tid bagefter. Ja, og brutalt. Ja, det er ja. brutalt, ja. Øh, og, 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 og det øh, når man vælger at skrive en bog om det, og mm. stå frem, og nu sidder vi her og taler, og, og bogen ud i flere lande, og så, øh, så er det også et valg at tage, at, mm. at øh, hvis de vil finde mig, så havde de skulle fundet mig, mm. det vidste jeg godt. Og det er fordi den verden der, den, de ved godt, at der er en risiko. Der er også en risiko for, at blive bliver indsat en under kovreagent. Og det er jo ikke fordi, at under kovreagenten ikke kan lige mark personligt, men det er et arbejde. Ja. Øh, det er derfor, jeg tør at stille mig frem. Savner du... Øh, altså, hvad, hvad var... Hvad, det er også svært at vælge, men hvis du skulle vælge det, at være narkobetjent, hvad har så været det, altså, de fedeste oplevelser, eller det sjoveste at lave? Det er verdens nemmeste at svare på. Mm. Øh, at være uddannet ved FBI og have arbejdet ud i verden og, mm. og leve et liv som øh, ligner en film, det er én ting, men det er langt fra det fedeste. Det fedeste det er det at være en del af et hold, mm. og et fællesskab, sidde tre mænd i en civil patruljebil og have en opgave over at sige hvordan løser vi den her og være fælles om det og så kan tale om det resten af livet. De der mennesker jeg har lavet de andre sager med mange af dem er stadigvæk indsat i efterretningstjenester eller en del af det de landets politi. Men vi kan ikke tale om det vi mødes ikke. Mm. Så der er ikke nogen at dele om det med, så hey, operativ narkotikabetjent, verdens fedeste arbejde. Så hvornår øh, efter, de, du siger, du har i de fem år, vender du så tilbage til den gamle hverdag igen øh, som narkotikabetjent, og der beslutter du så, at, at nu gider du ikke det her længere? Ja, det skulle gøres fuld tid. Mm. det der med at være undercover igen. Og, og der fik jeg et valg, øh, og der trængte jeg, både jeg, men nok også organisationen, det hedder Specielle Operationer under PT at der mm. skulle ske noget andet. Og der ville jeg så komme tilbage til Savsmulden og komme tilbage til Vesterbro og, mm. og begynde at arbejde under Storbjerne, som var blevet chef for den afdeling. Jeg kontakter ham og siger, hvad, er der mulighed for, at jeg kan komme tilbage? Og det er jo normalt sådan en lukket dør, fordi at der er så mange, der gerne vil mm. arbejde i det hedder specialpatruljen dengang. Det skifter navn hele tiden, det her. Ja. Uropatruljen, narkotikabevilding, specialpatruljen, mm. men det er det samme arbejde. Okay. Øhm, og jeg var så, så heldig, at Bjarne han, kunne se potentiale i at få mig tilbage og trække ind nogle tråde. Og der følte jeg, at jeg kom hjem. Mm. Altså sådan uh, tilbage på gaden. Tre mand i en civil patruljebil. Lad os fange nogen. Ja, det var fedt. Hvad årstil er vi her? Der er vi i 2010. 2010. 2011. 2010, ja. Mm. Hvad sker der så i de, de kommende år? Uh, fordi at det var tilbage i 2016, at uh, du ikke længere skulle være Mm. narkobetjent, og du bliver opdaget, øh, så at sige. Øh, men hvad sker der i årene op til ind indtil det? Er der noget der sker med dig som menneske der? Nej, den udvikling den er, den har været sådan løbende og flydende. Det er mm. det er sådan at man begynder, hvis man siger når man starter i politiskolen eller på politiskolen og er helt ung betjent så kører man på en vej der er på bredden med en cykelsti. Så bliver det en landevej, når man begynder at forstå hvordan man kan agere en almindelig vej motortrafikvej, mm. motorvej, 80 spor motorvej. Til sidst kørte jeg ud i rabatten for at komme i mål. Altså ikke for at overleve, men for at vinde. Mm. Uh, og man finder ud af, at man kan navigere hele vejen. Og det er fedt at bruge alle vejbaner. hvis de ikke er, er nok, så kører man herud. Og det er det, man finder ud af. Man finder ud af, at hey, vi kan altså sætte folk i fængsel. Altså også ved at, lide at bøje og bukke loven. Og mm. uh, så det er den moralske udvikling, der var. Øh, og da jeg kommer tilbage til specialpatruljen, der var Storbjørn, der blev en chef. Og han var pragmatiker, ligesom mig. Og ligesom de fleste, der var i den patrulje. Og så blev der skabt nogle rammer. Og så talte man lige pludselig med sin chef om, hvad metoder vi brugte. Mm. Og det gav en frihed. Og så... Øh, jamen, så begynder man nok at miste fokus på, hvad der er rigtigt og forkert. Altså sådan en helt kan se imellem. Det er fint nok, du skal i fængsel, fordi du for Naku ikke, men mm. øh, vi er altså den rigtige side, også, så vi skal alligevel holde os måske ikke helt inden for loven, men så meget som det egentlig giver mening, ikke? Og, og Men den, var, var han altså, var han bevidst om at I gik ud og og, og og ligesom bøjede loven, altså, så du <laughs> say, var han bevidst om det? Ja. Det, jamen, det virker det virker helt vildt, at at det har været tilladt på et tidspunkt, at jamen, at, jamen, at, at, for at altså mark for helvede banner i dit program. <laughs> Alle cheferne vidste. Mm. Altså fra så den øverste ende, helt kan... tilbage fra 01-02 vidste mm. de, at vi gjorde det. Vi talte bare ikke med dem om det. Nej. Det er ikke noget, vi snakker om, fordi så kom de, skulle de jo så være lojal imod ledelsen, mm. eller lojal mod deres folk. Plus, at ligesom os ville de gerne have folk blevet stillet til ansvar over i fængsel. Men de ville ikke vide det. Så kommer Storbjerne, så siger han, du må lave alle de numre, du vil. Altså bøj og buk loven for at mm. sætte folk i fængsel. Jeg skal bare vide det. Så er det lige pludselig meget nemmere, så taler vi om det. Mm. Og ham, der ikke han var pragmatiker, og han ville vinde. Altså, han ville sætte folk i fængsel. Ja. Så mangler en spændende gæst i de studier, så vil jeg invitere ham ind. Mm. Æh, det var jo bare. Ja, altså, vanvittigt. Æh... jamen, så sker der det her, at så begyndte vi at... Det første år, der satte vi 40% flere i fængsel en før, med færre ressourcer, fordi vi lige pludselig stod det på vores chef. Mm. Så er det nemmere at være i, og så arbejder vi måske lidt mere end 100 timer, altså fordi det var fedt. Mm. Øh, det var det, der skete, og man mærker det ikke. Jeg mærker det ikke, øh, før det begyndte sådan og... ja. I dag, 2023, der kan man vel ikke gøre de samme ting, kan jeg forestille mig. Der, der er kommet nogle øh, andre regler inden for det her. Så fungerer det vel ikke helt på samme måde, som det gjorde dengang. Jeg tænker, der må være sket noget siden dengang. Men det ved jeg ikke, om du er opdateret omkring. Øh, det er kun seks år det? siden. ja yeah. Men der er også sket meget på seks år. Men, øh, men er det også sådan i dag? Dengang gang blev lukket i 2001, mm. der skriver en, der hedder Frederik Strand, som er filosof og journalist, en bog, der hedder Uropatruljen, politiets hårde halse. Han laver et interview til politikken, hvor han siger, at da man lukker den patrulje, der lukker man ned for de kollegaer og politifolk, der bruger autonome metoder for at sætte folk i fængsel. Mm. Det vil aldrig, aldrig aldrig sket i Altså i 20... Mm. 2021 laver han interviewet. I 20... I nullerne og i 10'erne var jeg der. Så kan jeg spørge dig, hvad tror du, at hvis man sætter den samme type mennesker, altså politifolk, til at være i det samme miljø, til at bekæmpe den samme form for kriminalitet, med en ledelse, der vender det blinde øje til? Ja. Jamen, det er svært at være. Jeg siger ikke, at det sker. Jeg nej, siger nej. bare, at det er samme miljø. Ja. Vi grinede, dengang vi læste interview, For dengang Herdet kommer, som ligger der for borgere borger og forandrer, der ringer Kasper Fagerholt, som er journalisten på den, og siger, at de bliver noget klogere, mm. når de har læst den der bog. Og det er rigtigt. Uh, jeg skal ikke sige, hvad man laver i dag. Jeg mm. siger bare, at de politifolk, der er i den her verden, de lever i nogle dilemmaer. Jeg kan spørge dig sådan her, tror du jo meddeler, dem der meddeler for dansk politi der, der lever i den kriminelle underverden, jeg tror, de begår kriminalitet. Yeah. Ja. Ellers har de svært ved at være i den verden. Ja, yeah, yeah, det er jo det, det. De bliver ikke straffet for deres uh, kriminalitet. Mm. Nej. Frank Jensen, han er den eneste chef, jeg har hørt dig sige noget, der siger fornuftigt om det her. Han har, lavet, han har tidligere operativ chef i uh, PT, altså chef. Mm. Og han var chef for kildeførerne blandt andet. Altså dem, der her meddeler. Og han siger sådan her, for at være en normal regelret politibetjent, altså en færdighedsbetjent for eksempel, mm. eller andet, vil aldrig nogensinde være en kilde. Mm. De mennesker, der er, er og har jeg og arbejder med meddeler. Det er en specielle typer, der er evner at tolke loven dynamisk. Det har han sagt til politikken. Ja, mm. ah, Berlingske tror jeg det var. Når man siger evner at tolke loven dynamisk, så hører jeg altså noget andet. Ja, Jamen, jeg forstår, hvad han siger. Ja, er jeg er glad for, at du gør. Ja, ja jeg forstår, jeg så 100% hvad du siger. Jeg kom lige til at tænke på noget. Jeg har set, og jeg kan ikke huske, hvor jeg har set det henne, mm. men nu kommer jeg meget i tanke om dig. Kan det passe, og du må selv have set det her, det er jeg sikker på, øh, en norsk eller en svensk betjent, øh, der har lidt samme... Jeg tror, det er en norsk betjent. Det lyder til, at han har lidt samme historie, som du har. Øh, jeg kan ikke... Jeg kan ikke lige sætte navn på, hvem det er, men jeg så et program med det på et tidspunkt, hvor det også var helt vildt, hvor han nærmest blev venner med de der rockere, og, og gjorde en masse ting også. Ja, venner og drejer loven. Har du set det? Han hedder Eirik. Ja, lige præcis. Han var ja. narkotikasjef for Oslo Politi, altså chef, mm. og havde en masse meddeler. Ja. Men, øh, og der ligger en dokumentar på Netflix, Det hedder Eirik the Good. Mm. Øh, han fik 16 års fængsel. Ja. Uh, det, der sker for ham, han farer totalt vildt, uh, fordi at, uh, det bliver svært at skældne det der med, hvem er de gode og hvem er de onde, og hvad er rigtigt og hvad er forkert. Ja, mm. uh, yeah, ja, yeah, jeg har set den. Ja, jamen jeg kom bare lige i tanke om det, sådan fuck der er den her historie, der jeg har... Jeg har uh lyttet og set på et tidspunkt. Men jeg, kunne ikke lige sætte, øh, jeg kunne ikke lige sætte navn på dem, men jeg har i hvert fald set det. Og jeg, den, den påvirker mig også, at det var en helt crazy historie, så jeg kunne ikke lade være med at, at, at sammenligne lidt med noget af det, du har været igennem. Nå, men det, det er jo de historier, det er jo det, mm. der sker. Altså igen, ja. vi er alle sammen mennesker, og vi mennesker, du og jeg, og jeg der sidder derude, vi bliver påvirket af dem, vi har tæt på. Mm. Og hvis du er i en verden, hvor det er sådan, at, at de nærmeste, det er nogle mennesker, usunde værdier så kan du dele den ro, det kommer til at ske for dig også. Mm. Med mindre du begynder at sortere dem fra. En øh, filosof, der hedder Aurelius, han har sagt sådan her, de fem nærmeste mennesker, du har tæt på, det er dem, der påvirker dig mest. Ja. Så kig nu lige på, hvem de fem de er. Og hvis det er de forkerte, så begynder du at ryge dig i det. Det ja. er den forkerte retning. Det er det der med, hvis du er en gruppe af fem, hvor fire af dem ryger cigaretter, så ender du med at være den sidste også. Ikke? Ja. ja. Der er ja, ja. et amerikansk udtryk det her, der hedder sådan her... If you hang around the shop too long, you get a haircut. <laughs> ja. Det er rigtigt. Jamen, det er vildt. Og det går nok af Aurelius, der er... Markus Aurelius, der har sagt det. Ja, uh, fem nærmeste. Ja. Er det, er det godt nok ham, der har sagt det første gang? Det vidste jeg ikke. Jamen, øh, han er jo også... Du skal ikke handle Det skal ikke handle om Markus Aurelius. Jeg, jeg, jeg kan også lige stå i sidst med... Øh, men han, og nu har jeg også lige set... Øh, jeg har lige set øh, om romerid og læst en masse om det, og både kejser og, og, og filosof mm. samtidig. Altså totalt øh, meget spændende individ. Men jeg er lidt overrasket over, at det er ham, der har, har sagt det. Jeg kan ikke finde det. Nej, nej, nej Men, men jeg, jeg har hørt det fortalt af, ja. af en filosof i øvrigt. Ja, jamen så har han også styr på det, fordi at... Øh... Ja, måske. Nu ja. skal man passe ja, hvor... på. Ja, ja men altså, det Hey, han hvis der er nogen, der finder ja. det her, hvem der har sagt det, jeg er ja. 99 sikker på, det er Aurelius, mm. så skriv til mig på min Instagram du kan lægge den der konto op et eller andet sted, ja. tænker jeg, at du gør, men øh, det kunne jeg godt tænke mig, at man finder det, mm. men jeg er helt sikker på det. Nej, det er jeg jo ikke. Nej, jeg er du er 99 procent på det, ikke? Ja. Men uanset ja. hvem, der har sagt det, så er mm. det virkelig rigtigt. Ja, ja. Altså ryd nu op. Altså hvis du har nogen omkring dig, der, der slukker for din drømme, mm. jamen så ud med den. Folk, du har tæt på, de skal forstå, at din drømme giver dig lyst til at forfølge dem. Ja. Og hvis det er sådan, at kæden er ved at springe af sig, rent moralsk og etisk, som den gjorde for mig, ellers var jeg ikke blevet dømt for tyveri, mm så skal jeg jo gerne have nogle stærke kollegaer, eller nogle stærke mennesker omkring mig, der siger, hey René, går det lige lidt for stærkt? Mm. Eller har du styr på det, du går og laver? Og der har man altså et ansvar selv, men de der fem nærmeste, som man har på, de skal kunne træde ind nu, når deres, man ikke selv kan gøre det. Derfor er det så vigtigt, at det, hvorfor nogle mennesker, man har tæt på. Du skal have sammen med nogen, der, der, skruer op for din passioner, og dine ambitioner, og din drømme, ja. og forstørre de gode ting i eller... dig. Mm. Altså, det, det indre, der bliver fodret i en, det er det, der vokser. Og det, der kan være med til at fodre en, det er altså sine sociale relationer. Mm. Ja, jeg jo lige at sige, at det er også de der dumme relationer på de sociale medier. ikke mm. øh, Snak med nogle mennesker, især dem, der er gode for dig. De skal jo dine din nærmeste venner. De skal jo være med til at trække dig op og, og ikke trække dig ned. Altså, det er jo det, er jo det der handler om. Altså, det er jo også, jeg har også hørt mange sige, at vis mig dine øh, nærmeste venner, og så ved jeg, hvem du er. De behøver ikke engang at se, ja, hvem ja. du er. Uh, så vil de allerede danne sig et blik af, hvem du ja. er det tror jeg er meget rigtigt. Der. Mm. Det, det, tror jeg også. Så det er jo de mennesker, vi associerer os aller, aller med. Det er, det er også, det er også dem, der påvirker os allermest, aller Men det er jo så svært, hvis du så associerer dig med så mange forskellige i løbet af en dag. Så er det jo, så er det jo svært at, at, ligesom gøre det på den måde. Ikke? Jo, altså. man skal sortere i, hvorfor mm. nogle, hvem man tager noget fra. Jo. Altså, man skal jo, man skal sådan være bevidst om, at det her det er virkelig dårlig energi, eller det er ikke særlig klogt, det der, mm. nu jeg er jeg gammel narkotikabetjent, ikke? Verdens nemmeste fællesskab, det er indtaget narkotika. Det er jo så ligger nogle streger på det bord eller der ligger nogle joints, som man skal ryge mm. en fed. Det er bare, hvis man ryger den der, ikke? eller man tager en streg, så er man en del af fællesskabet. Man behøver ikke engang at sige noget. Nej, nej. De er sej, det er dem, der siger, ellers tak, det er godt, hvad I har lyst til der. Ikke for mig. Mm. Men det er jo svært at sige nej. Altså, øh, især blandt unge i dag, ikke? Altså. Ja, men det er sejt at sige nej. Ja, ja. Helt enig. Æh, det er stærkt. Og, og ja, det er det. Og dem, der tør det, i den sidste ende, de vender. Mm. Øhm, og hvis man sådan taler sådan noget, om livsråd og filosofi og sådan noget, ikke? altså hvis man gør det, så man nemt på den korte bane, altså lad være med at sige nej, for eksempel, mm. så bliver det hårdt på den lange bane. Ja. Må jeg tænke over det? Hvis man investerer i noget, der er træls nu og her, uddannelse eller relationer og sådan noget, så får man et fedt liv. Hvis man springer over, mm. så får man et træls liv. Præcis. Jeg er med, jeg er fuldstændig enig. Jeg er fuldstændig enig. Ja. René, hvad sker der i 2016, hvor at du vælger at begå teori mod, øh, mod din egen arbejdsplads og, stjæle en lampe. Hvad går der igennem hovedet på dig? Hvordan, hvordan kan du vælge at, at, træffe sådan en beslutning? Fordi at nu vil komme ind meget i vores samtale omkring stress, og med man har været, haft ubevidst stress, og ting, der er måske gået lidt stærkt, overarbejde, arbejde 100 timer om ugen, ikke? Øhm, er der noget andet, der har været inde og påvirke dig? Fordi jeg tænker jo sådan, at de 25.000, øh, som der bliver nævnt, at det er det, det, de koster per stykke, de lamper, der er vel fucking ligegyldigt et eller andet sted. Så hvad er det, der sker med dig? Ja, men det var jeg fuldt. Altså det, prøver ja. Prøv at være, Jeg mangler ikke pengene. Mm. Uh, så det var ikke derfor, de blev taget. De første to lamper, jeg er dømt for at have taget fem. Mm. De to af dem har jeg ikke taget. Jeg tager tre. Nå, jeg har taget fem. Jeg blev dømt for at tage syv. Jeg har ikke taget de to sidste. Mm. Nummer 6 og nummer 7. Æm, de første to, det var nogen, der skulle smides ud. Og det var sådan, det var. Der var en masse byggeråd inde på politikården. Jeg går til ejendomsansvarlig og siger, hvad skal der ske med det her inventar? Vi skulle fylde nogle kontorer op. Og der er blandt så også nogle lamper. Dem tager jeg med ind på vores kontor. Mm. Vi kunne ikke åbne vinduet, og nu kigger jeg over på vinduet, der er her bag dig. Mm. Så min kontormarked til det er lort, det skal ikke stå her. Så tog jeg med hjem. Jeg vidste, at de han kår de. det. Det kunne jeg se, det Det var lavet af kår og messing. Mm. Og så tænker jeg, at det er en kammerat, dem sælger han, og så spiser vi en bøf for de penge da så han får dem vurderet fire måneder efter, jeg har glemt dem. Altså, så ligegyldigt var det for mig. Men da jeg tager dem med hjem, der har en værdi, som jeg ved, at man kan spise en bøf for, så tager jeg jo allerede noget med en værdi, så er det jo teori. Mm. Men det var det altså ikke for mig. Altså, det var noget, der skulle smides ud. Så ringer han og siger, at øh, de var over 25.000 hver stykke. Altså, så tænkte jeg, at det var noget lort. Altså, så ikke sådan, mm. tænkte, det er, det er fedt det her, så har vi, tjener vi lige 50.000. Øh, så tager jeg den en beslutning, om at sælge dem. Jeg turde ikke at stille dem tilbage. Nej fordi så var, de her væk i fire måneder, så kunne det få en konsekvens der. Jeg stod ikke på systemet. Mm. Og så, øh, så lever jeg med det. Og så går der nogle måneder, så kommer samme mand, altså den ejendomsansvarlige, men chef til Storbjørn, ham her pragmatikeren, og mm. til mig, for jeg var operativ leder af den afdeling, som vi kunne stille op på vores kontor, som tak for hjælpen, for at smide mm. det andet ud, blandt andet de to lamper. Så tænkte jeg, at det er sgu noget et paradoks, det her. Så stiller han op i den vindueskammer, hvor de andre de har stået. Så begynder min kollega at grine til, vi skal fandme ikke have det lort mm. Så tog han med hjem, og så er det altså tyveri. Der vidste jeg, at jeg tog noget med for 30.000. Og grunden til, at jeg gjorde det, er, altså, at jeg var frustreret. Altså, jeg var så fyldt op af det system. Jeg synes, at det var sådan, at ledelsen og politikerne og de har fokus på det forkerte. Måltal og statistikker, i stedet for at sætte nogen i fængsel. Og vi har ikke nogen ressourcer. Det gjorde mig til 20. Og det er der ingen undskyldning for. Du må dig Eller... Ja, mm. godt set. Jeg føler op af hårdmod, som er et andet ord for uafvindelig. Og det, det, er sådan en blanding af uafvindelig, Og så det der med, at jeg følte, at mine kollegaer, altså dem, jeg sad i den patruljebil, og jeg, vi var mere og værd, mm. end det system, vi arbejder for. For vi gjorde en forskel. Systemet, de har travlt med at lave statistik og lave politik. Mm. Og så... Øh... Og så er der også noget af det der, jeg følte, at jeg ikke kunne drukne. Ja. Jeg, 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 jeg føler at der er noget, der ikke hænger sammen her, fordi hvis du siger, at de der lamper, de skulle smides ud, mm. hvordan blev du så taget for det? Nå. Altså, hvordan blev du opdaget? Nå ja, men, det, det er tydeligt, at du ikke har læst bogen, det er fedt. Ja. Jamen, der sker det, at, øh, at de her tre, de bliver solgt. Og så øh, så går der fire år, så forsvinder der de der to inde på politikåren som ikke har noget med at gøre. Og så starter der en efterforskning, så kommer der en mail rundt, det er altså fire år efter, mm. om at øh, der mangler en lampe på det kontor og det kontor. Og så begynder man at efterforske, så skriver de, stil dem lige tilbage, for man mm. ved godt på store arbejdspladser, så er der nogen, der lige har taget en, fordi der mangler et lampe eller lys. Mm. Stil dem lige tilbage, og har sikkert stillet tilbage indenfor, jeg tror, det var nu, så er vi nødt til at starte en efterforskning. Og der blev jeg jo ked af det, mm. for jeg kunne altså ikke stille dem tilbage, jeg ikke taget dem. Mm. Så kunne jeg sætte en prøve i, ikke? Og så starter en efterforskning, og så interviewer de, vælger de afhører min kammerat, der har solgt dem. Og så knækker han under den afhøring. Men din kammerat er han betjent også? Han var privat, ja. han var en flink nordjysk ven, en af mine aller, allerbedste venner. Men hvordan finder de frem til ham? De kører bare ud på Brun Rasmussen, hvor han har solgt dem i eget navn, og så mm. siger de, kom lige ind og tal med os. Og så ringer han til mig, der vil vi lavet en forklaring, hvis det nogensinde skulle ske. Mm. Men, øh, og han ringer faktisk til mig på vej ind, og så siger, hey, jeg er på vej ind til afhøring. Om hvad, siger jeg så? Ja, det kan jeg kun være de der lamper, siger han så. Så spørger han mig, om det er okay, om han har det okay. Så siger han, ja, ja, det har jeg, siger han så. Vi har jo en historie, siger han så. Og han er sådan en, en smidig og en glad fyr. Mm. Men øh, den gik ikke. Og han knækkede under den afhøring og fortalte, at, øh, hvordan tingene hang sammen. Og så kom de anholdt mig. Og så stod jeg der at have en kammerat, der lå under bussen på en handling, jeg har valgt at tage og gøre, og så har han så gjort det sidste, ikke? Og så samtidig, så de der 10 år, der min kæreste og jeg var i fertilitetsbehandling. Vi har ikke øh, lykkes op, at kunne blive forældre. Mm. Så var jeg tid til at tage en beslutning, og så vælger jeg at tilstå. Og får lov en tilståelsesag. Så går der tre måneder derefter, så anholder de store bjerne min chef, han mm. har også taget, forsøgt at sætte den lampe, han har og så startet retssagen. Så blev jeg døbt. Det gik næsten tre år. Ja. Og prøv at høre, det er jo ikke nogen skyld. Det er mm. så vigtigt for mig, at folk forstår, at nogen de siger, at det er en bortforklaring. Han, men prøv at høre, jeg dummer mig. Mm. Jeg er dømt for de fem lamper. Og ærligt, der er kun en, der har skylden for det, det er mig. Og det skyldes en masse omstændigheder, som man kan læse om i de bøger, der, eller man kan høre om i podcaster og, mm. og foredrag og sådan noget. Altså jeg er Men hvad, hvad, altså, hvad laver du så i de tre år, indtil du bliver dømt? Altså, fordi der mm. er, regner også med, at du er suspenderet i den tid. Der er jeg suspenderet. Ja. Og når en politibetjent er suspenderet, så står man altså uden for døren. Man er ikke velkommen. Mm. Øhm, jeg er ude af en arbejderfamilie, og jeg har altid lært, at der skal være noget at stå op til, så der er noget indhold. Mm. Så jeg fik et arbejde med det samme, øh, allerede 14 dage efter. Jeg blev handicaphjælper. Og når man er handicaphjælper, så er man virkelig tæt på et menneske. Det var døgnvagter, ikke? Mm. Og jeg kunne godt lide ham der, men jeg var ikke til stede. Der var jeg i 6-8 måneder. Øh, og så, øh, så stoppede jeg med det. Hvad skete der så? Jamen så... Øh, Hvad laver jeg først? Nå, så går jeg ud i FN, som sikkerhedsvagt, ud okay. i uh, United Nations. Mm -hmm. Der er en politimand, der var chef derude. Og så var jeg der i uh, 13 måneder, og så <laughs> ville skæbnen, at øh, jamen det er en, en skør skø historie. Øhm, så ville skæbnen, at jeg, jeg skal til den jobsamtale, så siger jeg til ham, der er politimand, en gammel livvagt, der var chef. Mm. Og så siger jeg til ham, prøv her. jeg går ikke ind til den der jobsamtale, og de ikke ved, at jeg er suspenderet. Mm. Det har jeg brug for dem, der sidder der. For jeg skal ikke spille deres tid og min tid. Ja, det skal jeg nok sørge for. Der har jeg været der i 14 dage. Det er løgn. En uge. Så min nærmeste chef, som er operativ for os, 15 vagter, så kalder han mig ind til, at jeg har hørt sådan og sådan. Det sagde du ikke til dit mm. Det er altså blevet sagt til din chef. Mm. Så fik de lige clearet det, og så gik det godt. Og så efter et år, så finder HR-chefen i United Nations i Europa ud af, at det var sådan, at han var sag i Københavns politi. Og så blev jeg kaldt op til hende med deres juridiske chef i FN til en jobsamtale, eller til en personalsamtale. samtale mm. Og jeg vidste godt, hvad det handler om, men jeg havde god samvittighed, for jeg har lagt kortene på bordet. Det har chefen bare ikke. Mm. Så det vidste hun ikke. Så siger hun, så har I et problem, siger jeg så. Fordi jeg insisterer, og I må kalde på ham. Og så går han op og så siger, det er rigtigt, jeg vidste det godt så blev jeg sgu suspenderet for FN. No. <laughs> Samtidig med at jeg var suspenderet fra politiet. Ja. Og så undersøgte de det på 14. Ja, så kom jeg tilbage, så sagde de så, prøv her, vi kan godt lide dig, og den du er. Så du får lov til at beholde jobbet. Men får du en dom, så er vi nødt til at afskede dig. Så mm. jeg fik en job. Den dag jeg fik dom, der mistede jeg to jobs. Øh, så blev jeg byggeleder inden vi lige går videre, da du ja. får dommen, hvad mm. får du så af straf? Seks måneders ubetinget fængsel. Ubetinget fængsel? Ja, det betyder, at man, ja, det... folk de ruder lidt rundt i det. Det betyder, at man skal ligesom det være i ud. Det er, i det er at man skal ind og sidde. Ja, det ved jeg godt. Hvad, men jeg går ikke ud fra, at du er inde og sidde. Jeg fik en fodlænk. Mm. Ja. Og der grænsen er seks måneder. Det var det dengang. Det jeg tror lige, det lavede om. Mm. Øh, det betød, at jeg kunne afzone hjemme og passe mit arbejde. Øh, og ikke komme ind og sidde blandt de banditter, jeg har sat fængsel. Men vi anker faktisk til landsretten, mm. min forsvar og jeg, for vi har en god sag. Jeg blev kun dømt på én ting. Det var min første forklaring, min tilståelse. Den var så tydelig, fordi det var jo sandheden. Mm. Og selvom vi havde virkelig gode beviser og gode forklaringer, og de ikke rigtig havde nogen beviser, så var den nu dømt på. Så vi anker til landsretten, og så øh, er det jo sådan, hvis jeg har fået en måned mere, så skulle jeg ind og afzone. Og så i mellemtiden, der får jeg en hilsen fra nogen med rygmærker. Jeg siger, jeg kommer i fængsel, så kommer de ikke til at passe på mig. Mm. Men de siger så også, at de kommer heller ikke til at gå efter mig. Og så siger jeg sådan helt tørt til ham, der siger til mig, hvad betyder det? Det er nok klogt at ikke komme i fængsel, siger han så. Mm. Men jeg var sgu parat, for jeg kender godt kriminalforsorgen. Jeg var jo i et lille arresthus eller sådan noget, ikke? Øh... Men så finder vi ud af, hvem der er retsformand, og det er sådan at i landsretten, der får man enten en skærpelse eller en lempelse. Man får altid noget med derfra, og mm. ham her, han var ikke kendt for at være en, der gav ved dørene, mm. så stopper min politikarriere der. Så hvad skete der så i landsretten? Jeg mødte ikke op. Du mødte vi droppede, ikke op? Vi droppede anken. Okay, I droppede anken? Simpelthen for at vi så, hvem retsformanden var. Okay. Og en af de ting, der var, sådan, det, det fortæller jeg i detaljer også til min foredrag, så når, man laver en, en, stor efterforskning, så er der jo også noget til forsvaren, ikke? Fordi jo. politiet efterforsker, og også især den uafhængige politiklagmyndighed, mm. Dugen, som det hedder i dagligt tal, øh, de går til den. Altså hvis man sådan, apropos det, vi talte og snakker om, det der med, at de er uafhængige og sådan noget. Altså min sag, det er tyveri for plads, altså det svarer til, at man øh, tager byggematerialer med hjem fra en plads. Ja. Der lå altså syv tykke ringbind, altså sådan en tykke ringbind her, mm. med sas -materialer. Og der var ikke efterforsk andet end de der tyveriforhold. Mm. Jeg tager godt at sige, hvis man øh, arbejder nede på McDonalds eller ude i Silvan eller andet sted, så har der måske ligget et kvart ringbind. Så kan man så sige, at når man siger, at politiet, den uafhængige politiklamer, de hedder, de er øh, uafhængige, ja, det er de, og de giver den altså gas, Mm. Fordi det sidste de ville have til hænge på Så det er netop at de ikke var uafhængige ja. Så Men hey, ingen tuden Det var sådan det var hvordan, Æh... hvordan var det så efter for dig? Altså, du er jo, Du har jo sagt tidligere i vores samtale her i dag At hvis du kunne Så har du givet alt det du laver op nu For mm. at komme tilbage til politiet ja. Hvordan er det i dag? Nu vi sidder sammen her i dag Når du kigger tilbage på det hele Hvordan har du det i dag? Jeg ja, øh... Jeg har det virkelig godt. Mm. Og nu er jeg nødt til lige at gøre det sådan her. Grunden til, at jeg har det godt. Det, var, fordi jeg skrev den her. Mm. For når man træder ved siden af, så er man nødt til at kigge ind af. Jeg skrev ikke den her for at sidde i studiet med dig, eller for at blive podcastværst, eller for mm. at sælge virkelig mange bøger. Jeg skrev den for at finde ud af, hvad gik der galt. Ja. Øh, og lære min fejl, som vi talte om tidligere. Er det fordi, når du skruer noget ned med ord, eller siger det til fordi den er skrevet sammen med en journalist, ikke? Jo. Øh, Når du fortæller din historie, er det så fordi, der kommer en høj grad af, altså af selvrefleksion, når du fortæller alt, hvad der skete? Altså, så begynder mm. du at reflektere mere over det. Det er jo derfor, du er skrevet. Kun mm. derfor. Men og... Var det noget, du vidste på forhånd, at det ville ske? Ja. Eller noget, der skete undervejs? Det vidste jeg på forhånd. Jeg vidste, da jeg siger ja til mig selv, mm. om man skrive den der bog, der var mange, der kom og spurgte. Uh, altså, forlag. Så tænkte jeg, prøv at høre her. Nu er jeg overledende. Så jeg fortalte det heller ikke til mine kollegaer. Mm. Altså dem, jeg har arbejdet tæt med alle jeg, jeg fortalte det ikke. Nu fortæller jeg, at det er sådan, at jeg har med til at kunne aflevere 40 gram heroin til en meddeler. Mm. For så kunne du være helt sikker på, hvad du havde sagt. Så jeg, kan du lige lade være med at fortælle det? Mm. siger nej, for jeg skal finde ud af, hvad det gik galt. Men jeg fortæller ikke, hvad jeg laver tingene med. Jeg fortæller kun, hvad jeg laver, ikke hvad andre de laver. Mm. Og det, det er for de der to bøger, det er blevet den succes, det er. Mm. Men det var ikke derfor, det blev skrevet sådan. Det blev nej. skrevet om, at jeg skulle, jeg skulle tømme den der menneskelige rygsæk. Så, øh, så det var terapi. Og så, øh, da du så skriver den her bog her, øh, hvornår begynder du at skrive den? Var det, øh, hvad årsag laver I der? I 2018. 2018, og den blev udgivet i? 2021, det to et halvt år. To år, to det. lidt over ja. to år. Og der, imens den bliver skrevet, der er du så stadig ved, øh, ved FN eller? Da jeg er FN og arbejder som byggeleder, mm. og så begynder jeg at arbejde, så det er mit sidste job, inden uh, jeg kom til at leve af podcast og, mm. og bøger. Det var, at jeg laver en, uh, en stor efterforskningsopgave, som i øvrigt, som underkover at, at få i Danmark med indsmulning af hundevalpe, illegalt og de her valpefabrikker okay. og sådan noget. Ja. Den ligger et eller andet sted på, på nettet, uh, men... Uh, og så der var jeg i fuld proces, og det tager altså tid at skrive en bog. Det mm. for også når det er selvom det er en journalist, der skriver den for og mm. med en. Og så, altså, der blev grædt og kigge ind. Øhm, så kom den i marts 2021. Øh, det blev en kæmpe succes. Mm. Fordi den er ærlig. Jamen, jeg, jeg lyttede jo til de første øh, øh, en time, halvanden af den, og der var jeg også om, at der var en stor grad af, af ærlighed. Noget af det første, jeg lyttede til. Noget, der sådan virkelig var sådan lidt okay shit, at det bliver sagt, det er, at øh, en af dine første opgaver, hvor du er i patrulje, hvor du kører patruljevognen, det er, at du øh, kommer til at, at knække en cyklist ned. Og hvor din, øh, din kollega holder hånden over dig øh, i den situation. Nå, ja. Og øh, først skal ud og spørge, om hun er okay. Og så derefter, så øh, så får hun at vide, at hvad fanden hun også er gang i, og ubetinget, og kommer kollegaerne tilbage, og så er det bare kører, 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 køre, ikke? Og hun sådan. kører over for gult lys, ja. og jeg sidder bag i rette, mm. og min uh, erfarne vejleder, han sad jo siden af, og så rammer jeg forhjulet, jeg, jeg ser han ikke. Nej. Og så springer han ud af bilen, jeg sidder der er sådan en halv chok, jeg har været på gaden mm. i hver nu eller sådan noget. Og så får jeg ikke, så giver han hende en skidballe og siger, at han kan se, at hun er okay. Stiller dig ind du er heldig, du ikke får en bøde, så sparker han ind bilen, og som du siger, er afsted med dig. Og, og det er jo forkert, ikke? Men uh, han redde måske uh, mit kørekort der, er måske mm. mit job. Ja, for det er jo det en ubetænkt frakant, hvis man pløjer ja. sin cykel ikke ned. Det er altid for at vide. Mark, hvis du går ud og en dag rammer en cyklist, så er det første, du går ud og gør, det er at fortælle, hvor grim en cykel de havde, og det skal de ikke ud og have en ny. Øh, og så, øh, så har du reddet dit kørekort på den måde, eller så, øh, så er det sgu ærgerligt. Omfavn dem med kærlighed og tilbyde ja. dem en ny cykel, og, mm. og så tror jeg, man skal gøre noget andet. Også. Altså, især når man kan se når jeg siger ikke, at man skal undgå lovgivningen, men så kan man starte med at sige, er det okay? Mm. Og så bliver ved med at holde kontakten. Mm. Uh, og den der, lige det der eksempel, der tror jeg, at der er mange mennesker i Danmark, der har reddet deres kørekort ved det. Ved ja. at flinke og købe en ny cykel og, og drage mm. omsorg. Ja. Men det var der ikke tid til her, for det er jo sådan, at uh, det kan politiet jo ikke gøre. Mm. Og når politiet i en færdsforsorgerhæld, så skal der komme en anden patruljebogen frem, netop for det skal være uafhængigt. Mm. Og det vidste min erfarne kollega nok, så det var i øvrigt en lille detalje af det der i bogen. Han ja. hed von ham der og er fra Nordjylland i øvrigt. Mm. Og er desværre døde Nå. No. Rest in peace. Men det er også det, jeg får mig, mig altså det får mig til at tænke, øh, sådan, da du skrev bogen, eller var i gang med at, at få den lavet, den her bog her, der må jo være nogle konsekvenser også, altså fra din tidligere kollega, eller din arbejdsplads, altså hvordan de vil se på det her, fordi at de vil jo, tænker jeg, øh, mange inden for politiet vil jo ikke bryde sig om det her. At altså, når du sådan er færdig hos politiet, så de historier du har, der må du tage med dig i graven. Og så alt det du har oplevet, det skal ikke ud til den offentlige befolkning. Så har der været nogle konsekvenser med det? Nej. Mm. Jeg vælger jo øh, at skrive den, og jeg vil have det der ærlige grundlag. Mm. Men jeg vælger også kun at fortælle, hvad jeg selv har lavet og været med til at lave. Mm. Og så de kollegaer, der har været en del af de politiopgaver, dem har jeg sløret. Så det er sådan, at øh, man ikke kan finde ud af det. Og da bogen inden den kommer, der fortæller jeg hver enkelt du er nævnt her og her. Altså dem, jeg har arbejdet tæt sammen med. Så de vidste, den kom, men de havde, der var den på vej i trykken, så de er ikke mulighed for at lave det om. Men jeg vidste også, at det var sådan, at de ikke kunne komme i klemme, fordi sagerne var forældre. Øh, så det blev omfavnet. Så er der nogle ganske ganske få, det er 10%, der siger, at vi skal ikke være en del af, af det der, altså ikke er i øvrigt af øvrigt mit liv i dag. Mm. Men så skal man ikke fokusere på de 10%, man skal fokusere på de 90%, der er der. Og, øh, og så vælger jeg at give Københavns og Dansk Politi mulighed for at læse bogen igennem. Fordi at jeg ved godt, at jeg kommer med nogle kontroversielle ting, og det sidste jeg ville, det var at ødelægge arbejdsmulighederne og betingelserne for dansk politi er kærlighed til det job. Og fordi det handler om, at vi skal vinde, at vi skal sørge for, at det bliver ryddet op. Mm. Og så sender jeg det brev, den mail, jeg sted til Rigspolitiet og Københavns politi, og får at give en mulighed for det. Og der får jeg så et svar, at det kunne de desværre ikke deltage i. Jeg trykker mit brev som det næst sidste i bogen, og deres svar som det sidste. Og der er masser af kærlighed i mit brev til dem, og, mm. øhm, og så da bogen kommer, så er der en masse mennesker som dig, der vil interviewe mig, eller lige enten kom og de vil gerne høre om de der arbejdsmetoder. Så vil man forholde det til ledelsen, men de kunne ikke forholde sig til noget, de ikke har læst. Mm. Øhm, så kontakter de mig og spørger efter, om de kunne få lov til at læse bogen. Der var det for sent, der var den gået i trykken. Det er for sent, siger jeg. Den er gået i trykken. Det eneste, jeg kan få nu, det er en og så, øh, den der bogen kommer, der sender de en mail rundt, og så skriver at hvis man kender nogle politifolk, der arbejder ligesom René han gjorde, og har brugt de metoder, så skulle man sørge for, at de bliver anmeldt. Mm. Og sidste linje, det er, at vi har desværre ikke haft mulighed for at læse bogen. Det er ikke helt sandheden. Mm. Du gav dem muligheden. Ja, og det er dokumenteret, ikke? Og det ja. er kærlighed til det firma. Mm. Og det, så er det jo godt politik i den, i ja. stedet for alt muligt andet, i stedet for at hjælpe hinanden. Hvis du, altså, du er jo suspenderet nu fra politiet, men der kan ikke være et eller andet loophole, for at du kan komme tilbage ind til politiet overhovedet. Fordi lige nu, mens vi sidder og snakker her, er politiet absurd ressourcemangel altså øh, på alle fronter nærmest jo, at der mangler altså det er lige fra IT-fronten til øh, ja, narkokriminalitet eller færst eller beredskab, det, det er whatever det er, så de, de er bagud på alle fronter politiet, ikke? Mm -hmm. Og de skal rekruttere nogle, øh, nogle nye ind til det her, og, og være nogle nye øh, unge mennesker, der kunne synes, det her det være fedt at komme ind til politiet men de fleste unge, de vil jo være enten influencer eller iværksætter eller et eller andet, hvor der er flere penge involveret, ja. eller hvad det nu kan være. Øhm, kunne der ikke være en metode, så du kunne komme ind og arbejde med et eller andet i politiet? Er der ikke nogen mulighed også, at du bliver suspenderet? Jeg er fyret. Ja. Jeg ønsker ønske kun, at være suspenderet, men jeg er ude. Øhm, man udfordrer i dansk politi mm. på at få, øh, få ansøgere nok, og kvalificerede ansøgere nok, ligesom mange andre fag er, fordi netop folk de vil lave det, du fortæller der. Mm. Og slutlønnen i dansk politi, grundlønnen, det er 32.000. Så der er altså ikke nogen, der gør det for lønnen. Mm. Uh, der er ingen uh, vej ind, tror jeg Men uh, jeg lyder, ønske, du kunne åbne en dør Hvis det er som du kender nogen mm. Altså jeg vil give alt for at komme tilbage Men uh, i det, jeg træder ved siden af Der er jeg rimelig sikker på, at den dør den er lukket Men det kan godt være, at jeg skulle prøve min straffetest Den er ren nu jo mm. uh, Det kan være, at jeg skulle sende en ansøgning Ja. Altså jeg vil, jeg vil give alt. Æ, men... Så hvis de sagde, at det krævede, at øh, alt du lavede, det skulle væk, og din øh, dine bøger, de skulle, altså, de skulle aldrig sælges igen, og, det ene andet, så har du gjort det. Ja, giv mig politisk eller tilbage, ja. og samme, ikke samme beføjelser, men så skal jeg også nok holde mig inden for loven. Mm. Jeg savner det fællesskab i den der patruljebil. Jeg savner at møde her fra Danmark ud på gaden, og og jeg siger, jeg kan gøre en forskel, men jeg forsøger at gøre en forskel for dem. Ja. Altså, det var min drøm, det der. Ja. Det, er ikke sådan noget, det er ikke en floskel. Det var det. Og jeg arbejdede ikke plus 100 timer, fordi jeg skulle tjene pengene. Nej. Jeg gjorde det, fordi jeg kunne lige være der. Ja, fordi du blev ikke lige frem. Øh... Det var også der, at det... det... gav ikke mening for mig, det med, med de fucking lamper der øh... overhovedet. Fordi at du har jo ikke taget det der job for at blive... Altså blive rig, fordi hvis du havde kørte øh, 100 timer om ugen i, i en iværksætterforretning og så har du nok tjent mange flere penge på det end øh, end hvad du går og gør ind med politiet. Det er jo ikke det man bliver rig af. Øh, så det er jo klart du ikke har motiveret så du derfor ikke giver mening for mig med de lamp der. Øh... Jeg blev rig på oplevelser. Ja, og rig på mennesker. Det er mm. det man gør som øh, politibetjent, men økonomisk nej nej. Altså lamper det, altså, det, det er så Aha. skørt. Altså det ja. om, så de har været det tit oplever, Så jeg ikke tage dem. Altså mm. jo det havde jeg, men øh, det er jo ikke grund af grund økonomien. Mm. Det er jo frustration og hårdmod og... Hvad er det syn på penge nu? Altså også generelt, altså, hvad er dit syn på penge? Uh, sådan Hvis man tager det helt filosofisk på det. Uh, fordi det, det dominerer jo hele verden. Altså penge er alt jo nu. Altså, det er jeg føler fra, mange jeg. mennesker. Jeg tager næsten godt at sige, uh, det lyder ligesom min gammel far, at uh, de er gode at have. Penge er gode at have. De skaber noget frihed. Mm. Men det er langt fra det vigtigste. Altså det vigtigste, det er sine relationer og sit helbred, og så øh, kærlighed til dem omkring sig, og så til den, man får. Øh, mennesker. Altså, jeg vil hellere være lykkelig i øh, en, en øh, bjerghul, eller en bjerghytte i Katalonien, eller op på vestkysten, med de rigtige mennesker omkring mig, og mm. end jeg vil have millioner og millioner på bankbogen, og have hus og ejendom af alle mulige steder. Altså, det, det er godt at have, men man kan også være lykkelig med at skrive råbrød med agurk og salt ovenpå. Mm. Og så et glas mælk. Det behøver sikkert ikke være store bøffer og dyre sushi. Mm. Men der er jo mange, der jagter det her i håb om, altså de jagter penge i håb om, at det giver dem lykke. Fordi at hvis du har mange penge, så har du også meget magt. Og det er der også nogen, der søger den vej. Men nu de tror også bare, hvis de får mange penge, så bliver de lykkelige, Fordi at netop hvis du har mange penge, det der gør, når du har mange penge, det er, at du får mere frihed til at lave lige præcis, hvad du har lyst til. Det er mm. svært for mange mennesker. Nogle mennesker, de føler sig tvunget til at tage et eller andet job, eller har måske sat sig i for mange udgifter, eller andre ting. Øh, at de føler, at hvis de får mange penge, det er i hvert fald sådan, jeg ser det. Hvis jeg havde uendelig mange penge, så havde jeg en ualmindelig frihed. Jeg kunne rejse verden rundt, jeg kunne gøre lige hvad fuck, der passede mig. Og det er det, jeg ser, penge kan give. Det er ikke de materielle ting. Dem er jeg mm. sådan set ligeglad med, fordi ja, du kan få den nyeste Ferrari og sådan noget, så den sjov en måned, så den ikke sjov længere. Så den giver dig noget værdi i et par uger, og så er det. Øh, mm. Selvfølgelig vil den måske stadig give værdi, men det er bare ikke det, der giver dig lykke, det er ikke det, der giver dig mening med tilstedeværelsen, men det er, som du selv siger, oplevelser, og også din tid. Øh, så det er det, jeg ser Pengen penge, det kan gøre, det kan give dig mere tid, og det kan give dig oplevelser. Øh, og det er de to ting, hvis jeg fik mange penge ved brugte bruge det på det lyder klogt. Mm. Hvis du så for mange penge så så bruger det på det der. Mm. Øhm, altså det er ikke det der gør en lykkelig. Altså, mm. jeg tjener en fin skilling ved at holde de foredrag og, og sådan noget, ikke, men det er det er lige meget. Altså, mm. øh, det er det. Det handler om at, mm. at være en, øh, en del af nogle sunde mennesker. Og de rigeste mennesker, der går i graven, det er dem, der har forfulgt deres drømme, og det er dem, der har masser af oplevelser, især med mennesker med derfra. Mm. Og det, jeg har oplevet, og det er især med kriminelle, men jo også med folk, der har hvide forretninger, det er, at den der passion, hvis det brænder, handler så meget om penge, ikke, så bliver de forblændet af det. Mm. Og hvis man lytter til, til mennesker, der, har, der er på vej herfra, især der er ramt af sygdom, der har haft succes, de siger alle sammen det samme. Det handler ikke om pengene. Det handler ikke om jobbet. Jeg har, jeg, har brugt for meget tid på arbejde og skaffe økonomi. Jeg har mm. brugt for lidt tid med mine venner og min familie. Ja. Så det der rigdom, den ligger. Mm. Og jeg er nødt til at lige sige det her, fordi jeg ved, at jeg får en masse spørgsmål. Det er nemt nok for dig at sige, at du sidder der med et Rolex på din højre hånd. Jamen, det er rigtigt. Det gør jeg. Men jeg har drømt om at få det Rolex, siden jeg så Jacques Cousteau første gang, jeg var 11 år gammel. Og så tænkte jeg, at når jeg blev gammel nok, så kører jeg det. Mm. Og jeg skal ikke have fem. Jeg skal have det ene. Og da jeg blev, blev 45, så tænkte jeg, nu er jeg gammel nok til at købe det og spare op til det. Øh, så det handler ikke om at have en stor bil, eller for den sags skyld et stort ur. Nej. Og hvis man har det, så skal det være de rigtige grunde. Bilen, det handler om, at det, er sådan, at det giver en glæde, hvis det er sådan at Det har jeg ikke. Nej, nej. Og så handler det om, det er et lækkert transportmiddel. Øh, ja, rigdom og mange ting. Ja. Det vigtigste er kærlighed og mennesker. Ja, hvis man er rig på kærlighed og mennesker og sund helbred, det, det, er, det giver nok lidt mere længde. Men igen, det kommer an på, hvad man er som menneske. Jeg kan jo også sidde og fundere nogle gange, at øh, en som Ilham også kan udtalt, at, øh, at hans liv er, øh, at, øh, det er langt og smertefuldt. Alt det han laver, men han føler, det er nødvendigt, det han laver. At, øh, han bruger jo ikke alle de penge, han tjener, han bruger jo ikke på noget til sig selv. Uh, han lever i steder, hvor der er ingen kvadratmeter er, i budgethuse, hvor det hvor det er. Men han er verdensrigste mand, mm. men han lever ikke som verdensrigste mand. Det er ikke det, der driver ham. Det er alle de ting, han mm. laver, der driver ham. Ikke? Uh, men han kører sig selv ud, uh, og han ser sit liv som smertefuldt, det er trods for de ting, han gør, ikke. men han gør det alligevel. Ja, det er interessant. Ja, det er meget interessant, synes ja. jeg, at man, man har det mindset, og hvorfor han synes, det er så altså vigtigt. Men det er jo passionen. Mm. Altså, det er livsindstillingen og passionen, ja. der gør, det, at han gør, som han gør. Og så for mig er det i hvert fald vigtigt at sige, at jeg kigger altså ikke ned på folk, at, der dyrker penge eller har brug for at køre, at, køre i en, i en, stor bil til halvanden million. Det er deres valg. Men jeg ved, du kan ikke købe kærligheden, du kan ikke købe relationer, og du kan heller ikke købe et godt helbred, som du sagde. Alle tre ting, det kræver en investering. Du har ikke et sundt kærlighedsliv, hvis der er sådan, du ikke investerer i det. Du har heller ikke et sundt helbred, hvis du ikke investerer i det eller familie og venner. Og det er noget af det sidste, jeg gerne vil snakke med dig om. Øhm, det er jo alle de stoffer her, mm. blandt de unge mennesker derude. Øh, og det der sker lige nu, fordi jeg så i dit program på TV2, der øh, stopper du øh, en 16- og 17-årig, der lige har fået øh, 50 gram coke, og skal ud og afsætte det til nogle andre, øh, til deres pusher, eller hvad det nu var. Mm. Øh, de går stadig i 9. og 10. klasse, og er allerede blevet pusher. Og hvor nemt det er, og skaffet det i dag, øh, og hvor lidt tilgængeligt er. Og jeg ved det jo selv. Øh, jeg bor ikke så langt fra Jomfru jo, og har selv begået mig derinde. Så jeg ved, hvor mange, der tager det her, og hvor meget overhånd det har taget, øh, af unge mennesker, at tager stoffer. Og du sagde noget, der også rammer det var, at for fem år siden, der så du ikke 16-17-årige øh, gå og, og sælge det her, hvad skyldes den her udvikling, at øh, det er blevet så meget med udbrud, tror du? Altså, jeg har lyst til at stille dig et spørgsmål, for du har været det er, om først. Vil du svare først, eller skal jeg gøre det? Jamen, øh, jamen, altså jeg har jo nogle teorier, men jeg har jo ikke arbejdet med det før. Øh, og mine, mine teorier er jo, at øh, det læner sig meget op i det samfund, der bliver undersøgt i dag. Øh, og det læner sig meget op af, hvordan vi lever i dag, øh, at folk de gør det her. Og så også tilgængeligheden. Øh, at de to ting de hænger sammen, yeah. uh, så det er mit svar til det, altså hvis jeg skal give et kort svar på det, det er samfundet, hvordan vi er, vi er ikke sammen længere som mennesker, vi er distanceret, vi uh, har ikke fællesskabsting, det hele foregår online, vi er ikke mere socialt, uh, som vi var engang, uh, tilgængelighed med stoffer, det med i stedet for at tage konsekvenser nu, uh, så dulmer man det med et eller andet drug, øh, fordi det er nemmere, og så tager man det nemme valg, som vi også snakker om tidligere. Øh, det frister folk, det tiltaler folk, og når at, øh, den seje i klassen, eller den gode kammerat, man har, han tager det, og man ser, hvor fedt han har det, når han egentlig tager det, så vil man også gerne selv prøve det, og så prøver man i falden. Øh, og jo flere, der har det, jo mere udbredt bliver det, og jo mere normalt Det er blevet meget normaliseret i dag. Øh, det, det er i hvert fald min teori af det. Det er der, der ligger. Mm. Det er derfor, at den sejeste, det er ham, der siger nej. Det bliver den seje flokken, og det kommer flokken også til at synes. Øhm, det handler om, at det er sådan, at når man i min verden, når man tager narkotika, så flygter man fra en virkelighed. Man forsøger at skabe en anden. Mm. Nøjagtigt ligesom de der sociale medier, vi taler om, at det er sådan, at det er jo ikke sådan verden, den ser ud, som folk de fremstiller den. Mm. Men øhm, det er fordi, at der, der er en holdning i blandt unge mennesker, eller i samfundet, det er jo ikke kun unge mennesker, der tager det her, at øh, det er helt normalt at tage kokain eller MDMA. Mm. Eller ketamin, eller hvad man tager, når man går i byen, eller man øh, er til fodbold, eller et eller andet. Så det er derfor, det er så udbredt, at øh, alle tager det, og det er nemt fællesskab at være i. Mm. Så, øh, så simpelt kan det siges, så der skal oplyses omkring det her. Og så skal man have nogle af de der seje, det er altså jeg der tør at sige, øh, sige nej fremover. Der skal skabe en holdning, mm. og så skal der slås hårdt ned på det. Derfor er det så udbredt. Uh, jeg talte med en ung gut, nu siger du jo om Forandregade. Mm som øh, det var hans familie, der rakte ud. Han var farvel. Og øh, jeg kan desværre ikke øh, gribe alle, mm. men her, fordi det var tæt på, det var i Nordjylland, og jeg fandt det, jeg fandt tiden, så havde jeg nogle lange samtaler med ham her, og en af samtalerne, der spørger jeg ham efter, at du tager ikke de fem nærmeste, du tager de 20 nærmeste af dine. Og mange af dem har taget kokain, mm. og tager det han er altså herover fra Jørgen, det er lige rundt om hjørnet for dig. Mm. Hvor mange ud af de 20, tror du, der tog kokain? 18. Ah, 15. 15, okay. Og så siger han med et smil, og jeg tror, de andre fem, de lyver. Ja. Altså, 15 til 18 ud af 20. Mm. Come on. Derfor er der så meget kriminalitet omkring det her, fordi mm. at det, det, er tilgængeligt, og det er normalt. Det er blevet, altså det er blevet en, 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 en normal ting at, at gøre mm. det her. Altså, noget jeg har snakket meget om, og noget jeg synes øh, i hvert fald, øh, det er, at man skal afkriminalisere det her. Altså dem, der tager det. At de, de er, for mig er det ikke kriminelt, øh, hvis du går ud og gør det der. Det er jo ikke, det er jo ikke, det er jo ikke de skal hjælpes, de her mennesker, der har et misbrug, mm. ligesom de gør noget i Portugal. Øh, det synes jeg i hvert fald. Øh, men hvad er din holdning til det? Altså, jeg, kan, jeg ved, at Alex Vandopslag lige har snakket om det. Jeg mener også, det bliver det var afkriminaliseret, at bliver snakket om, at man ikke er kriminel, hvis man har det på sig, det tager for forbrug, men at man afkriminaliserer det. Hvad er din holdning til det? Jamen, jeg er ikke enig. Nej. For jeg synes, at tingene skal have en konsekvens. Så hvis man vælger at indtage det der, ikke? eller mm. man vælger at dels bevæge sig ud i den verden, hvor man skal skaffe det, altså det er en kriminelle underverden, der leverer det her, så ved jeg godt, at der også var forslag, om man kunne købe det på et apotek. Mm. Øh, det er kraftigt vandedannende, det her. Det er skadeligt. Det gør folk, at det er sådan, de deres liv. Og så fordi vi siger, at vi har det, for vi vil ikke stigmatisere nogen, der tager det. Mm. Jamen, hvordan skal de så komme ud af det? Så kommer der, vi skal lave en masse hjælpepakker, og man skal lave en masse, og mm. nu er Arne han er politiker, så han har mulighed for at gøre noget ved det. Mm. Øhm, og hvis jeg havde svarene, så gik jeg ind i politik. Men jeg har en holdning, og det er, at jeg synes ikke, at noget, der er så giftigt og så farligt, at man skal afkriminalisere det. Mm. Nej, vi skal oplyse om, hvor farligt det er, og så hjælpe de unge mennesker, der er i, en, øh, i et forkert forløb. Og så skal vi slå hårdt ned for de bagmænd. Altså, mm. hvis afkriminaliseringen, er, at hvis man bliver taget med et halvt gram i lommen, at man ikke skal have en bøde, ja, ja, fred være med det. Men jeg synes at man stadigvæk, man skal opdatere os på en kriminelle straffetest, fordi hvis jeg har en virksomhed, vil jeg så ansætte en, der har et kokainmisbrug, eller en, der ikke har? Nej, jeg spørger dig. Mm. Nu skal du have ansat fire i den her virksomhed. Vil du ansætte nogen, der har et eller nogen, der ikke har? Ja, men nok gå efter nogen, der ikke har. Det er så Skal man så ikke som virksomhed have mulighed for at se... Der er jo noget, der er jo, det er jo et frihedsspørgsmål også, kan man sige, at man skal, skal være så overvåget, og man skal være, at, hvor meget alkohol drikker du, og spiser du fast food? Men det er og, ikke det, jeg siger. Nej, nej, nej. Jeg siger, at man skal lægge en ren straffetest. Mm. Det har man en mulighed for, som ja. ikke Du kommer lige med en straffetest. Det kan man ikke, hvis det er sådan, at... Ja. Mm. Men hvad hvis de her mennesker, altså de har jo det... Jeg synes bare ikke, man skal straffe dem, der sådan tager det. Altså, det fordi de, de, heller ikke. Nej, nej, men det, det, hvis de får en plet straffetest, så bliver de jo netop straffet. Så jo, hvis, hvis du får en straf, lad os sige, du bliver taget med kokain ind i Jomfru og det kommer på din straffetest, og pisse Og du så skal ud, og du er faktisk blevet clean, men det står på din straffetest, jeg ved ikke hvor mange år. Tre. Ja, tre år, at det står der. Så mm -hmm. har du ikke mulighed for en skid i, i de tre er, år, der... Jo. Det har du. du, ja, du det ikke... er bare noget, du ikke har mulighed for. Ja, ja men så er du stadig blevet begrænset for at kunne gøre det, du brænder for, og så er der større sandsynlighed for, at du ryger tilbage i det misbrug, der <laughs> Det er jo der er grund til, at jeg sidder og smiler. Ja. Det, er, det er vores aldersforskel. Ja. Men det er netop det, jeg synes, der er en af problemerne i vores samfund det er, at vi er venner, og sådan til, at ting ikke har en konsekvens. Mm. Nu siger du, så er du blevet begrænset i det Jamen, det er fedt. Der er ikke nogen, der tvang det deroppe i næsten, eller? Nej, nej. Så det er rigtigt. Du tog et valg om, hvis jeg blev opdaget med det der i Jørgen så er jeg begrænset i de her tre år med den her plettet og, og i øvrigt, så er jeg mulighed for, ikke bare mulighed for, så i gang med at være i et forløb, hvor jeg misbruger. Og tal med alle, der har været de i kokainmisbrug, eller er i det, der tør at være ærlige. De siger, at det her det er altså ikke fedt. Det er fedt lige nu, når det har en, effekt. Mm. Men resten af tiden, ikke godt. Nej. Så hey, livet har konsekvenser. Ja. Hey, jeg har taget nogle valg, har nogle konsekvenser for mig, det har du også. Øh, og det er også det har altså også en konsekvens, hvis man både på helbredet, men også mm. på jobmuligheder, hvis man tager det der. Ser du stoffer ligeligt alle sammen? Øh, fordi at vi alle sammen indser noget, jeg også egentlig vil sig som et stof, øh, som alkohol, som mm. er, også er skadeligt. Øh, men det er jo lovligt. Mm. Øh, mm. Så og jeg, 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 jeg er med på, at der er nogle stoffer, der er mere skadelige end andre. Øh, men så er der også nogle ting, hvor jeg synes faktisk, at de er mindre skadelige eller har andre bivirkninger end for eksempel alkohol har. Er der nogle stoffer, du synes, der burde være legaliseret? Er der nogen, synes du, at alkohol burde være ulovligt? Hvad er din holdning til det? Det handler om kultur. Ja, ikke det der. Og øh, jeg ved godt, hvorfor for stof du tænker på. Gætter jeg på, man øh, jeg har født og op, eller jeg er opvokset i et land, hvor alkohol var tilgængeligt fra, man mm. var 15, tror jeg, man kunne købe det. Ikke? Og så hvis uh, man kendte købmanden, så kunne man købe, når man var 13. Mm. Uh, og det har været en del af den kultur, der så vin og øl på bordet og sådan noget. Så det her vender mig til. Så det synes jeg, jeg skal blive ved med at være sådan. Mm. Det, hvis man har nogen tæt på, der er alkoholikere, eller der har været i et misbrug, der kan se, hvor afhængighedskaben er, så har man måske en anden holdning. Men min holdning der, det har det fint med. Mm. Uh, jeg synes at det, det er som det skal være nu, og så ved jeg godt at man taler en masse om at has skal legaliseres. Mm. Øhm, altså hvis jeg havde svaret så er jeg politiker og har en løsning for det, men jeg synes ikke det skal legaliseres ud fra min erfaring. Og det handler om at det er sådan at det her det er oftest et gateway stof, altså en indgang til mm. det næste indtag, og jeg har ikke mødt ret mange der er afhængig af kokain eller heroin, der ikke er startet med has mm. og så det tager den næste skridt. Ja. Så ved jeg godt at modparten siger nej, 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 siger de så. Men der er også mange, der aldrig har taget det næste skridt. Jamen, så er de afhængige af hasen. Er det bedre? Og uanset hvad man venner har drejet i undersøgelser, så er de afhængighedsskabende. Mm. Øhm, det afhængighedsskabende. Legaliserer det. Det er alkohol også mm. på vis grænse. Men legaliserer det, jamen... Dem, der er klogere end mig, det må de tage stilling til. Men jeg er imod ja. det. Okay. Jamen altså, øh, jeg er helt enig med, at, øh, at has er... Øh, Afhængig af Jeg har nogle, jeg kender, der er øh, afhængige af det, og jeg ser, hvordan det, det påvirker dem, og de kan ikke komme ud af det. Og det bliver nærmest brugt som om, at øh, det argument der med at det, det hjælper dem øh, at ryge det der, øh, så bliver det sådan nogle undskyldninger. Men jeg ser. når <coughs> har jeg også læst statistikker på det, fordi jeg synes, det er utrolig interessant, fordi jeg har tit øh, haft diskussioner også med. Jamen, altså, alkohol er også afhængigt. Det kan også være afhængigt Der er nogen, der kan også bare ryge en joint, og så gør de det aldrig igen. Mm. Øh, eller gør det som en, en festting, eller whatever, og så bliver de aldrig afhængige af det. Mm. Det er jo forskelligt. Altså, det kommer an på, hvad menneske man er, og hvad man bliver afhængig af. Fordi vi mennesker bliver... Jeg kunne aldrig finde på at blive afhængig af alkohol. Jeg har ikke problem med det. Jeg har aldrig haft det. Øh, men der er sådan nogle andre ting, jeg ved, jeg kan blive afhængig af, som jeg skal være ops på. Øh, men det, der er med det, det er, at alkohol, ved jeg, det gør folk mere voldelige det gør, at folk de, uh, træffer ualmindeligt dårlige beslutninger, når de mm. påvirker alkohol, hvor at cannabis har ikke de der effekter. Folk bliver mere afslappet af cannabis, mm. for eksempel folk bliver, uh, hvis man tager nogen, der er pisse fuld og kører bil, kontra en, der er, er skæv på uh, cannabis, så er de meget mere sikre, dem der kører på cannabis og er skæv med det. Uh, der er ikke lige så mange altså om, om i samfundet med folk, der ryger cannabis, er der lavet undersøgelser med. Altså man kan sikkert også finde nogle modsatte undersøgelser med alkohol. Men jeg synes bare, så længe at alkohol er lovligt, hvad fanden stopper så cannabis for at være lovligt? Altså det, det, er mere det argument, jeg er sådan lidt... Hvorfor, hvorfor, kan vi sige, at alkohol det, det er i fordi der har været det så lang tid, men så kan vi ikke sige at cannabis er jorden, øh, ser at det har været ulovligt før. Altså, hvor går grænsen, hvad er kontrasten i det her? Jamen, det, er det er jo politisk er netop, spil, jo. Ja, men det er netop fordi der er ja. en grænse, fordi mm. det ene det er, har været en del af vores samfund i mm. flere hundre år, altså alkoholen, ikke? Jamen, så kan lærstaben bare invitere noget indenfor, der også er skadeligt. Mm. Så nu tager vi hassen, så frigør vi den. Så den næste er kokain og heroin, ja. som også er på tale, ikke? Men det er jo, det er jo noget helt andet. synes Jamen. jeg personligt selv, at at sådan noget som altså heroin er jo noget af det mest forfærdelige der. Er. Altså hvis man altså jeg snakker med med Jim LaTras, mm. øh, som vi også nævnte før, han mm. synes heroin skulle legaliseres, hvor jeg var helt chokeret over, at han sagde, at det skulle legaliseres, fordi det jeg synes jeg kraftig ikke det skal. Jeg synes det er noget at være pis heroin. Altså det Jamen, er. Så går over grænsen. Det ja, jo, det er, er ja, det er, og det er jo er filosofisk spørgsmål der ja. også et eller andet sted. Og jeg har heller ikke svaret på det, men jeg, jeg, er bare, jeg kigger bare på de to der er lige nu. Altså alkohol og cannabis, hvor jeg sådan lidt. Jeg kan bare ikke få en logisk god mening til at cannabis skal blive ved med at være øh, kriminelt, fordi det det dræber ikke nogen. Men nu diskuterer vi det her, ikke? Jo. Med cannabis, ikke? Ja. Og alkohol. Alkoholen står frit frem. Cannabisen, mm. det er ulovligt. Ja. Men de politikere, som øh, synes, at... Blandt andet de politikere, der synes, at cannabisen, den skal frigøres. Hvor de placerer vores håndkøbsmedicin? Nede supermarkederne. Det skal gemmes væk bag en plastiklåg. Mm. Det må ikke stå frit frem, og så får supermarkederne og købmanden en, en bøde. Mm. De samme politikere, der siger, lad os frigive hassen. Jamen, kom nu. Mm. Altså, det er, altså, jeg synes, det er skørt. Jeg, jeg synes, at de der diskussioner, de tager en drejning Så kig på de mennesker, der har forstand på det, altså den medicinske forklaring. Er det her afhængighedsskabende? Ja, det er det. Mm. Skaber det skaber den masse kriminalitet, og nogle mennesker, vi taber, altså nogle unge mennesker, som er afhængige af hast, du kender selv nogle af dem. Mm. De kan ikke møde op til deres aftaler, de kan ikke passe job, de kan ikke passe i studie, de sidder bare og sumper og hører musik og hygger sig. De flygter fra virkeligheden. Mm. Fordi så man ikke forholde sig til noget. Det hjælper dem, er deres argument. Ja, de slukker for dine ambitioner, og det skal vi frigøre. Ja, ja, men så må vi som samfund eje, at vi har frigjort det, og vi taber nogle mennesker på det. Ligesom mm. det, vi taber nogle mennesker til alkoholen. Så, øh... Jeg har en holdning. Jeg siger ikke, det er den rigtige. Nej, nej. Men, øh, vi jeg, har siger, altså... jeg, siger, heller ikke, jeg har ret i det. kan sgu godt være, at jeg tager fejl. Jeg ser bare som om, at i stedet for de alle banderne og alle de der bandegrupperinger, der er så meget kriminalitet med has, hvorfor skulle staten så ikke tjene penge på det i stedet? Fordi om, om det bliver lovligt eller ulovligt, så tror jeg fandme ikke, folk i hvert fald stopper med cannabis. Altså, så kan man snakke om at folk, de kommer til at stoppe med kokain eller andre ting. De der, de der øh. mennesker der, som, som, tjener virkelig milliarder på has lige nu i Danmark, Trods mm. tror så, de tager en uddannelse, eller tror de begynder at begå begynde en anden kriminalitet? Ja, det begynder også nok at få en anden kriminalitet. Ja, ja. Det er ja, ja. bare et spørgsmål, man lige skal jo, jo. tage med. Jo, jo. Men der kan statskassen jo så... Ja, men jeg, jeg ved selvfølgelig regnskaber, hvordan det ligger om. Det er jo det. Jo. det er jo det. Jeg siger heller ikke, at jeg har ret i, i min holdning til det. Jeg, jeg har bare læst masser om, men jeg synes jo for eksempel, nu er der også noget som plantemedicin, og øh, mikrodosering af svampe, og alt. altså jeg har det sådan lidt, alt der kommer fra naturen af, mm -hmm. øh, Selvfølgelig, heroin er også delvist fra naturen af opioider ja, ja. og så videre. Men det kommer an på hvad det er. Noget af det kan have en gavnlig effekt, for eksempel øh, plantemedicin mm. eller svampe eller hvad det kan være på folk der har kronisk migræne eller PTSD eller andet ting. Så de her mm. ting viser, at de kan hjælpe, men det er under ordnet forhold. Ikke? Øhm, så der er noget af det hvor jeg sådan siger, okay, det er ikke kun skadeligt nogle af de her ting her, men som regel hvis det kommer fra et laboratorium så er det der, hvor jeg at mine røde lamper, så de begynder, ja, så begynder de at blinke, ikke? at så, no. så er der nogen, der, der laver, det her for at få noget profit. Så længe der er profit over det, og det ikke er lavet til at hjælpe mennesker, så er det jo et eller andet sted noget skidt. Ja, der er helt kloge ja. mennesker, der læser tykke bøger om det her. Ja. Vi må se, om der kommer en afklaring. Jeg tror, man diskuterer det om 10 år stadigvæk, med mindre det giver frit. Ja, jeg tror, at de starter med cannabis og legaliserer det, men man kan jo se over i Kanada lige nu, hvis du har fulgt med der, der har de jo frigivet det. Mm -hmm. Hvordan er det nu? Det er, der er fyldt med junkies på gaden, og, øh, fyldt med, men det er jo det hele, de har sagt der. Ja, det er jo ikke bare kun cannabis, det er jo det er hele lort, de har sad øh. der, hvor de har afkriminaliseret heroin og alle de så, andre ting. Lad os nu være kloge, og så lad os øh, lære nogle andre, inden vi begynder at gøre noget. Ja, så jeg, jeg, jeg står ikke for at øh, jeg synes ikke, at alle stoffer bare skal øh, afkriminaliseres, men jeg synes, at øh, cannabis... Øh, den, der, jeg kan ikke se argumentet lige for den, men de andre kan jeg sagtens se det for. Men jeg gætter på, at vi kan blive enige om en ting. Mm. Det er, at der er ikke nogen af de her ting, der er sundt at indtage. Absolut ikke, og heller ikke alkohol. Og, øh, altså, der er ikke okay. noget af det, der... Men, og det er der, hvor vi bare var sådan... Vi tillader det ene, tillader ikke det andet. Yeah. Og så er det der, hvor at politikerne de må gå amok med og, diskutere. Yeah. Ikke? Men, men det, vi i hvert fald kan konstatere, det er, at øh, man skal tænke sig om, når man er ung med det her. Fordi at... Øh det er rigtigt valg, er det at sige nej. Men det er jo svært, hvis, hvis alle de seje i klassen, eller du kommer til en... Hvis du går i 3.G, og nu skal I ud og fest, I skal i byen, og mm. så kommer de fede i klassen, dem der har rige forældre, dem der har det ene og det andet, og det er fandme nogle af de bedste kamis. Posen på bordet, så er det bare gået i gang, og så kommer det pres der. Fordi det er jo også naturligt for dem, der tager det, og presse de andre. Fordi de vil jo ikke føle sig unormale, så hvis de andre okay, lige tager det, så, det. Er, så normaliserer de det. Det, det jo. Men det er jo derfor, at det er naturligt for dem at presse det. For mm. De ved godt, at det, det har måske ikke den fedeste effekt på sig som menneske. Mm. Men så hvis der sidder en eller to, siger fra, kom nu, tør godt det. Hey, jeg der lytter med, masser af unge mennesker, prøv at gøre det næste gang. Sig nej tak, ikke for mig. Og så hvis der er en, der siger, kom nu og presser på, siger, hvorfor skal du bestemme det? Mm. Jeg har sagt nej, men god fornøjelse. Men kan du ikke være ligeglad? Det Ja, lige nøjagtigt. Ja, kan du ikke altså, være ligeglad? Fordi, men det er jo fordi, dem der tager det, de vil jo gerne have, at de andre også tager det, fordi så bliver det normaliseret, fordi så føler de sig ikke unormalt. jo. Det er det, der er sket, desværre. Ja. Så lad os lige se, om vi kan vende den båd. Ja, men det ikke bliver, bare ved at vi taler om det. Det bliver svært. Jeg, jeg, jeg håber i hvert fald, problemet jeg ser, jeg er jo meget liberal menneske, øh, så jeg, jeg går ind for at legalisere mange ting, men det, der også er vigtigt, og, og det jeg hader, det er, når der ikke er... Øh, Information nok på det her, at, folk, at der ikke er nok information, det er at, at fylde folk med nok viden til at træffe deres egen beslutning. Jeg går ikke ind for, at der er nogen, der skal bestemme over, hvad man gør. Så længe man ved, hey, hvis du tager på McDonald's øh, flere gange om ugen, er du klar over, hvilke konsekvenser der er med det? Er du klar over, hvis du drikker så meget alkohol, hvad konsekvenser det er? Det vigtigste er at informere folk. Så jeg håber bare, at der er flere, der er informeret over, hvilke konsekvenser der er ved det her, men det er folk bare ikke. Og det er der problemet er, synes jeg jeg tror det handler om at det er som folk ikke vil være informeret om man kan jo bare google. Skadesvirkninger af kokain. Mm. Så er det lige der. Det har aldrig været nemmere at finde. Mm. Men hvis, når man vælger at lade være med det, så tænker man tænker nej, det sker ikke for mig. Det mm. sker altid for naboen. Sig fra. Fra. Det er det vigtigste. Ja, og sig til på ja. de rigtige andre tidspunkter. Det er det. Ja. René Dahl Andersen, tusind tak for en tak, fantastisk mig. samtale og tak fordi du gad at kigge forbi studiet. Det har været en kæmpe fornøjelse. Velkommen. Tak for, at jeg må være her. Og jeg håber, du har kigget forbi en anden gang. Ja, det vil jeg. Og jeg skal nok pege på nogen, jeg synes, du skal overveje at invitere. Fedt. Så, så håber jeg, at vi ses den 14. november lige herude. Så kan I møde nogle af de der mennesker. Men fandme hænge i og sætte de rigtige mennesker i den stol her, for det kan jeg, og jeg siger ikke, at jeg er de rigtige. Hmm. Men tal med folk, og så bliver det med at gøre det, du gør. Det skal Tak for det, René.